Hej alle sammen, og velkommen til Vi Nørder Danske Films julespecial. Og vi kan introducere, du er så fin med nissehue på i dag. Vi kan introducere, ligesom vi plejer at gøre i podcasten. Jeg hedder Jesper Trolle, og ved siden af mig, der sidder... Nikolaj Cornelius. Fantastisk. Det var den sexede nisse, kunne du høre? Ja, jeg kunne godt høre det. Ja. Du har de der små nuancer. Jeg er overrasket til det. Jamen, jeg kan slet ikke følge med nogle gange. Nej. Helt vi skal prøve noget nyt i dag med lidt video. Det har vi ikke prøvet før, så det er lidt spændende. Nikolaj, vi har jo lagt nogle danske film foran os her. Nej, du har lagt dem der. Jeg har lagt dem i kronologisk årstal, som vi vil snakke om i dag. Det, som lige er vigtigt at sige, inden vi går i gang, fordi vi har jo lidt snakket om, hvad kategoriserer en film i forhold til det, vi skal lave i dag. Fordi hvis vi skulle tage danske film, som udelukkende foregår ved juletid og foregår juleaften og det der, så er der faktisk meget, meget få. Der er en nærmest. Ja, stort set. Men hvis vi skulle tage danske film, som på et eller andet tidspunkt når forbi julen, så vil der næsten være alt for mange. Så det stikker lidt af. Så jeg synes faktisk, det som du kom med, Nikolaj kom med et rigtig godt forslag, det var dig, og jeg synes faktisk, det var rigtig fint. Det vil sige, at de film, vi tager fat i dag, det er film, som enten foregår ved juletid, eller som slutter ved juletid. Ja. Og det vil jo sige, at for eksempel Styrmand Karlsen og En pige og 39 sømænd, de er ikke med i dag. De holder jo jul på et tidspunkt i filmene, men de slutter ikke med jul, så derfor har vi altså ikke taget dem med. Og de holder jul i hvad? Halvandet minut? Ja, sådan plus minus. Man kan så sige, at Styrmand Karlsen, de har en hel brandslukningsscene, som foregår juleaften, men det er ikke meget med jul at gøre. Nej, det har det ikke. Nej. Jeg kan det hurtigt på, men... Ja, præcis. Så dem har vi altså ikke med i dag. Men vi har taget 8 danske film med i dag, og jeg synes bare, vi skal tage den fra en ende af. Må jeg være kategoriner? Det må du. Den første, vi tager med i dag, det er Nøddebo Præstegård 1934. Ja, tak. Vigtigt at sige. Ja, tak. Du kaster den over til mig. Ja, fordi Nikolaj har faktisk ikke set den så meget. Nej, jeg har prøvet at se den. Jeg udleverer dig lige lidt nu. Ja, men hold nu fest, hvor er den, synes jeg, kedelig. Men jeg skal lige skynde mig at sige, nu er der nogen, der bliver for krænket i vores dejlige verden herude. Ja. Og jeg tror, det er ligesom hvis man ser... Hvad ser man først? Det er meget det handler om. Ser du musicalen først, eller ser du filmen først? Ser du den gamle version først, eller den nye version først? Ja. Det er sådan det. Og den er sikkert henrivende. Ja, for mig er tempoet bare lidt for sløvt. Og det må det jo gerne være. Jamen altså, man kan sige, vi er jo i en tid, vi er jo stadigvæk lidt i tonefilms barndom. Det er jo kun 3 år før, at den første tonefilm kom ud. Og det var tydeligt, vi har jo snakket tidligere om en dansk film fra den her tidsalder, De Blå Drenge 1933. Og jeg vil ikke sige ligesom den, men mange af de her film fra starten af 30'erne, det var nogle film, de skulle lige vente sig til, den der overgang fra stumfilm over i tonefilm. Ja. Man skulle lige finde vejen. Og det synes jeg også, det synes jeg lidt, den også har lidt tendens til at lige skulle finde ud af det, fordi der er mange passager, hvor der egentlig ikke bliver sagt noget. Der er mange steder, hvor det er den der stumfilms tanke, der er inde over. Det skal også siges, den er jo instrueret af Georg Schnifugt. Og ham kender vi alle sammen. fra film fra den her tid, som jo også var stumfilms instruktør. Men... Nej, nu skal jeg... Du kævler. Ja, det gør jeg. Du sagde, jeg skulle gå i gang. Ja, det skal jeg love for. Ja. Sagen er, at det er jo et gammelt... Det er jo en gammel roman, som blev til et teaterstykke, som blev til en film. Og det vil sige, når vi laver en roman der i midten af 1800-tallet, så er den jo også af den tid. Så bliver den til teaterstykket, hvor man selvfølgelig skal tage en roman og skubbe den til et teaterstykke. Og så ud fra det skal man lave en film. Og det er derfor igen, at så i 74, vi kommer tilbage til den, men der er det sådan, der er den, synes jeg, skrubbet endnu mere ind. Altså fordi man ligesom skal tilpasse sig den her tid. Så vi skal jo også huske på, at gik man i biografen i 1934 for 10 euro, så var den sikkert fuldstændig bedårende fantastisk. Fordi der var det jo moderne. Ja, og den blev jo en juleklasse i rigtig, rigtig mange år frem i tiden. Altså det var jo den, man sådan i biograferne tog frem op til jul i rigtig, rigtig mange år. Så den fik jo virkelig lov at leve i mange årtier efter, at den kom frem.
Men det, jeg jo synes er særligt interessant ved den, det er, at det jo er et væld af de store skuespillere tilbage fra 30'erne. Altså, vi har jo Hans Kurt, fantastiske Hans Kurt. Ja, men så vi bare springer ind og bare river alle hovedrollerne til sig. Ja, fuldstændig, lige præcis. Og hans to brødre, som man kan sige i samtiden var kendte, det er ikke nogen, vi kender så meget i dag, Hans Ede Schultz og Charles Tarnas. Især Charles Tarnas, som jo sidenhen blev filminstruktør. Men så har vi jo på kvindesiden Karin Nellemose. Jeg ved ikke, jeg der sådan har hørt vores podcast. Jeg ved ikke, om I fornemmer, at vi har et eller andet med stærke kvinder i danske film. Ja. Og der er hun altså med der, må vi nok sige. Kort sagt, Misse Møge. Misse Møge, ja. Hvis til den, der skulle være en lille smule i tvivl, Misse Møge. Ja, lige præcis. Men altså en dame, der bare har spillet alt, fra det ondeste til det bedste, både på tegnefilm og meget andet, altså... Ja, fuldstændig. Og som jo ikke var ny i faget i 1934. Hun havde jo allerede i stumfilmstiden gjort sig meget markeret. Hun var lidt afvandet. Nej, det var hun ikke. Nej, det kom ikke engang senere. Det er hun da aldrig, Nikolaj. Det er hun præcis. Men jo havde lavet tonefilm, vil jeg sige nu. Præsten i Vejlby 1931, Kirke og Orgel 1932. Så hun var ligesom, og jeg synes også... Hun var tonefilm. Jamen, og hun er sådan et dejligt frisk pust i denne her film. Hun har sådan en dejlig hjertelighed. Men vi kan jo også nævne Karen Kaspersen. Ja. Valdemar Schøller-Link kan vi tage med. Ketty Valentin. Ja, og lille sjov ting, Agis Winding, som fru Blikker, som jo, hvis der er mange, der nok ikke har styr på, hvem hun er, men vi kan fortælle, at hun er farmor til Thomas Winding, som vi jo kender fra børne- og ungdomsfjernsyn tilbage i 70'erne, 80'erne, og det vil sige, at hun er også oldemor til Alberte Winding. What's not to like? Ja, lige præcis. Altså, lige præcis. Nu sætter jeg hun her. Ja. Og pastor Blikker, Johannes Meyer. Ja, det er nu han er. Ja, lad mig se. Fuldkommen vidunderlig, gudsbenådet skuespiller. Jamen, vi har jo haft ham med i vores tidligere podcast, for også husk, vi netop sagde det der med, altså nok en af dansk films største karakterskuespillere. Jeg kan huske, at du fejlede min quiz dengang, Jesper, vil jeg bare lige sige. Nej, det snakker vi ikke mere om. Nu snakker vi jo Johannes Meyer. Ja, det var det, du fejlede. For vi har med i De Blå Drenge, hans debutfilm, og så har, og han, altså igen, manden er jo fra 1800-tallet, og han spiller jo med, altså oppe i Flemming og Kvik-filmene, og så oppe i 60'erne. Han er der jo faktisk til den der næsten stiller træskoene. Ja. Fordi, og han var igen det mest hysteriske, elskelige, hjertelige, alkoholiske, altså han har bare favnet det hele. Ja, helt vildt. Kom virkelig omkring. Det bliver en lang podcast. Så ja, og en lille detalje, vi kan tage med lidt baggrund for den her. Der er jo den her scene, hvor de jo kører i Kane, de tre studenter, og synger den meget berømte sang fra Nødebo Præstegård med, at vejen går til Nødebo, la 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 la. Og det man jo selvfølgelig ikke kan se på filmen, men som jo faktisk er billeddokumenteret, det var jo, at bag kameraet, der kørte en lydvogn, altså vi snakker en kæmpe kassevogn, hvor hele lydudstyret befandt sig i, sådan som man et transportabelt lydudstyr, man havde med ud til den her optagelse. Men så foran alt det her, der kørte endnu en vogn med orkestret på. For som det jo senere blev moderne med at have indspillet musik, så denne her gang i 30'erne, der havde man jo oftest orkestret siddende bag ved kameraet. Og det som det forlyder, det var, at de havde jo altså en stor udfordring, fordi det var jo messingblæsere, mange af dem, som i frostgrader skulle køre rundt og spille musik til det her. Så de havde sådan noget en udfordring med at få lyd ud af deres instrumenter. Og man kan nok også lidt høre det på optagelsen, at når de synger, at det er sådan lidt halvkvalt orkestrering, der kører. Skal vi lige sætte en stor hjertelig hilsen til de her musikere, fordi at spille, altså uanset hvad du spiller på, hvor du skal trykke hurtigt i frostgrader med knokkelfingre, det er jo nærmest. Ja, det kan godt være, at man ikke lige har tænkt. Man har nok ikke tænkt så langt dengang. Og det er jo Nordisk Film, der har produceret den her, og det der faktisk er meget interessant, det kan jeg jo lige sige med det samme, det er, at vi har 8 julefilm på programmet, og de er fra hver sit produktionsselskab, alle 8.
Der er ikke 2 af dem, der har lavet det samme sted. Det er faktisk meget interessant i virkeligheden. Det er jo måske meget interessant, at i stedet, sådan lidt som nordisk film, at de ikke har gjort mere ud af julefilm i virkeligheden. Der har selvfølgelig været nogle film, som har haft lidt jul, men det er ikke meget, de fylder. Nej, men jeg tror, at dengang, altså husk på, det er næsten 100 år siden, ikke? Ja. Der var man jo klar over, hvad der kunne blive en slager og penge. Det var meget sådan, nu laver vi den her film, så laver vi den næste. Og man skulle næsten aldrig se de gamle film igen. Det vidste man jo ikke, man skulle. Nej, Hvem kunne vide dengang, hvad der ville komme, ikke? Hvor vi når så kommer sådan, nu tænker jeg lige på Wham! Last Christmas. Den er jo lavet, den skulle hedde Last Summer. Men så laver man den jo med Christmas, fordi så ved man godt, så har man ligesom et hit, der kan spille hver eneste år. Og det er også derfor, nu kan vi også se i Danmark og hele verden, laver man jo julefilm, fordi så ved man, at den skal alene hjemme, godt eksempel. Så skal man se den hver eneste jul. Hvad er smart. Så det er der jo penge i, og, og det lader det blive udsendt igen og igen og igen. Ikke? Men det tænkte man næppe på dengang, hvor det bare var sådan. Det er nok rigtigt. En af gangen. Ja. Vi skal videre, Jesper, til næste film. Ja, det skal vi. Fra den gamle købmandsgård. Ja. Også kaldet, og det står faktisk også på jul i købmandsgården. Hvilket var lidt mere kort og følge titel. Ja. Ja, og for også lige pejle den ind på jul. Men fra den gang, det er jo ikke en særlig fed titel. Altså jul i købmandsgården, så er vi med på, hvad det handler om, ikke? Det er vi. 1951. Og kommer fra Saga Studie, som vi jo har besøgt rigtig mange gange. Elsker. Ja, det må man sige. Elsker ja, det gør vi godt nok, og vi elsker også den her. Instrueret af Svend Methling, som jo også medvirker i filmen som købmand. Og det er jo igen en stjerneparade af skuespillere, og det er jo også, det kan også se på filmplakaten, at de har jo sat profilbilleder på dem alle sammen, fordi det var altså noget, der kunne sælge. Fordi det er altså navne, der virkelig kan et eller andet. Det må man sige. Skal vi tage dem? Lad os tage dem. Astrid Vium. Astrid Vium og William Rosenberg. Ja. Som det hotte. Ja, det hotte. Det unge, var jeg sådan i gåsøjne. det elskende par. William Rosenberg, som vi jo lige har haft i Min Søsters Børn podcasten. Og som vi jo talte om, vi jo nok bedst kender ham som skurken. Især fra Morten Korch. Ja. Men her, der er den blide, romantiske, uskyldig, eller hvad det han er. Ja, præcis, købmandsassistent, et eller andet, ja. Altså må jeg lige fortælle, altså, jeg har jo lige stået med Astrid Viums gamle kostyme i mine hænder, for det skulle på auktion ude på Rasmussen. Det var fuldkommen sindssygt, altså hun var en meget lille dame, men det var virkelig vildt at stå med et originalt kostyme. Ja, det kan jeg godt forstå. Parentes slut. Hvad var det? Det var fra Krimitok. Ja. Den der anorak, hun har der. Ja. Og Dirch Passers kjole med sådan nogle lange ærmer. Altså det var fuldstændig vanvittigt. Og man så kunne sige det. var en anden side af ting. Det var det. Jeg var nødt til at nævne Ellen Gottschalk, fordi hende har jeg jo et særligt forhold til. Fordi de spiller Karin Norman, som er kæreste med Ellen Gottschalk, men hun er også med, og hun nailer de her dialekter, synes jeg. Ja. Det må du vide, for det er på Fyn, det foregår, hvor Jesper er fra. Men hun er jo, og så er hun jo også i for eksempel 3, hvor man være, der er hun jo inkarneret af sønderjyde. Ja. Og det er hun egentlig også i Løgn og Løvebrøl. Ja. Der er det jo også hardcore jysk, ikke? Så Arne har sådan den fine Tante Rosa, og hun er så. Hun er meget... og tanten i Bag de Røde Porte. Altså i det hele taget, hun arbejder, det er utroligt og meget sjovt, vi lige siger, både Cassiopeia og Bag de Røde Porte, som jo også er fra 1951. Hun har faktisk haft et meget travlt filmår. Ja, det har hun. Men hun var jo også virkelig bare bedårende. Hun skulle have været en værre harpe, men hun var meget bedårende, synes jeg. Hun er meget bedårende. Ja, det er hun også. Punktum. 100%. Så er der... Ja, vi kan jo køre videre. Jamen altså, Sigrid Neindam. Ja, fordi hun er lidt speciel. Ja. Altså, det er jo sgu meget godt castet, men vi kender hende jo ikke rigtigt. Nej, altså hun har ikke fyldt ret meget i dansk film. Det er et navn, der tit dukker op, når man hører de her gamle skuespillere snakke om deres teaterkarriere. Ja. Altså hun var jo underviser blandt andet på skuespillerskolen, har blandt andet undervist Bodil Lutzen, ved jeg. For Bodil Lutzen fortæller så fint i Her i dit liv om, dengang hun faktisk blev smidt ud af skuespillerskolen, fordi at hun, som hun selv siger, nok var både for doven, men også grint lidt for meget. Virkede måske, som om hun ikke tog det seriøst nok. Og det kunne jeg godt forestille mig over for sådan nogle kongelige kæmpe skuespillere. Der er ingen kære mor her, altså det er ikke for sjov. Ja, hun gør en god figur. Ja, jamen, det gør hun da. Og
Og jeg kender hende jo bedst. Jeg ved, du går ikke så meget op i Carl Theodor Dreyer-filmen, men jeg har godt kunne lide at gøre det lidt. Ja, og der er jo Fredensdag i 1943, hvor hun er... altså generelt, alle skuespillerne i den film spiller jo fuldstændig magisk, og der er hun altså en af dem, som den onde svigermor til Lisbeth Movin. Men nej, det er ikke en, vi har mødt ret meget. Hendes filmkarriere har ikke været så voldsom. Det har han ikke. Men så har vi jo alle folkekomedier. Så har vi Bjørn Gokke. Der er jo, ja, lige præcis. Som er Rasmus Christiansen og Henry Nielsen. Lige præcis. Som jo også er med i 2 år efter i, den gamle Mølle på Mols, som vi har tidligere talt om, og den med Helle Virkner. Ja, altså Bruden fra Dragstrup. Bruden fra Dragstrup, lige præcis. Altså lige op igennem 50'erne, der var det var Kjeld og Dirch, det var Dirch Oves forløber, kan man sige. Det var de 2 der. Og Helge Kjær Schmidt, for lige at elsker ham. Bygge ovenpå... Nej, han er fantastisk i den her rolle. Og han har sådan et trick, jeg vil ikke afsløre for, men han har et trick, vi faktisk brugte i min sidste forestilling, som bare han har lavet, og han bruger det i mange film. Men det kan, prøv at se, om I kan finde ud af, hvad tricket er. Men det er fandme, han er bare gudsbenådet. Han er meget ofte kajtet. Han har aldrig spillet førsteelskeren. Han er altid det kajtede tørre. Ja, og alligevel, nej, måske førsteelsker, men der er film, hvor han når at få pigen til sidst. Der er jo en ganske almindelig pige, hvor han jo når at få Bodil Kjær. Kald ham lige for elskeren. Prøv lige at kalde ham. Nej, kajtede tørre, knastørre. Og det er jo også det, de gør ham til i den film. Altså, hvor gammel er det? 47? Jeg bliver 33. Er de bombesikre på det? Altså, de der mand, der står til at skal i graven, ikke? Ja, lige præcis. Og ham vender vi også lige tilbage lidt senere i den her udsendelse. Vi gemmer ham til sidste. Vi gemmer ham til... Ja, det gør vi. Ja. Johannes Meyer igen, i en faktisk meget, meget lille rolle, som godsejer, hvor det er sønnen, der er skurk, den her Bent Rode. Hvilket er sjovt, fordi Bent Rode var sgu meget ofte skurken. Han er jo blændende smuk. Og mega lækker og meget, men han spiller jo skurken i flere af de der film af de første, ikke? Hvor han jo senere, altså Baron von Rüttger er nok den, man husker ham bedst for. Ja. Vi kan også nævne af nyere film 19 Røde Roser, hvor han jo er en karakterrolle. Ja. Men her, altså, det er jo altid rigtig uhyggeligt, når skurken er smuk. Kvinderne også, ikke? Men det er jo, kvinder, hvis det er en grim skurk, så er det sådan, herregud. Men der er noget, når det er en smuk person, der bliver den uartige eller uhederlige, så går det jo altså, det er jo altid mere uhyggeligt. Og det samme gør også med en anden skurk. Ja. Helt. Undskyld, jeg vil bare lige hurtigt sige med Bent Rode, bare lige hurtigt, det er jo også den typiske skurkrolle, han har, altså det der med overklasse sønnen, den rige, forkælede, som lidt har det der idé om, at jeg kan gøre, fordi at han svigter jo flere gange vores hovedrolle inde her. Altså lader hende i stikken, svigter hende, og til sidst faktisk nærmest vil voldtage hende. Hvilket jo er det store drama til sidst. Ida, der kommer hjem til jul, fordi hun var lige ved at blive voldtaget, hvilket hun overhovedet ikke var. Og men bare det smidt ud af pensionatet også, på grund af banken på døren. Ja. Meget voldsom film. Ja. Men man kan sige, altså undskyld mig, og så klip til i dag, ikke? Den eksprinsen i Norge, der har vi lidt det samme med rigmandssønnen, der jo bare tror, at de kan gøre, hvad der passer dem, ikke? Ja. For de har den der magt, indtil de ikke har den mere. Og nu har vi jo, der florerer rigtig meget med magtmennesker, som jo bliver fældet på en eller anden måde i øjeblikket. Så det er desværre stadigvæk et klassisk problem, man skal sige. Ja, det er evigt tema. Men den anden skurk, Kjeld Jacobsen. Hvad synes du om Kjeld Jacobsen? Altså i filmen eller generelt? Ja. Altså i filmen her synes jeg, det er jo udmærket. Jeg kan faktisk godt lide ham. Jeg synes, han er en dygtig skuespiller. Han gør en god figur i flere film. Altså det er sådan et udmærket forhold, vil jeg sige. Okay. Ja, du er måske ikke sådan helt... Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det, fordi han er jo den gode karakter i 3 piger fra Jylland, som vi også elsker. Så er han jo den dårlige karakter i film som Komtessen. Så er han, synes jeg, lidt belastende i Gysergave Tanter, som den her meget, meget dybe stemme kriminalkommissær. Ja. Frøken Eriksen. Men er det så mere hans roller, eller ham som skuespiller, du... Jeg synes bare ikke, han former. Altså også i Greven på Nittengård, hvor der er en lille bitte birolle. Min hus er ikke så godt fast. Men han er jo dygtig. Der er jo ikke noget med det. Jeg synes bare ikke, han sådan... Altså, jeg kan ikke mærke ham. Det er måske det. Jeg kan mærke Willem Rosenberg, jeg kan mærke
gøjlerne, jeg kan mærke, alle de andre selv, Johannes Meyer kan jeg mærke, men jeg kan ikke rigtig mærke, altså han gør bare, og det, jeg vil det skulle jeg jo det, altså jeg vil kritisere manden, for han gør jo fandme sit bedste, men jeg synes bare ikke, at det er sådan, han gør det også fint, jeg bliver også sådan lidt, man kan mærke, at han er ulden, og jeg synes, han yder en god præstation her, fordi at han præsterer at lave et utiltalende menneske. Ja, og det gør han, ja. Det er derfor igen, det gør han, og jeg bliver også irriteret på ham altså, i den her rolle. Ja. Og især overfor hans stakkels kone, spillet af Inger Stenner. Som vi husker i den store sangrolle i 777, hvor hun jo var en ung pige. Hvorfor så alene? De gjorde deres bedste, lad mig sige det sådan. Ja. Og så spiller hun jo operette-skuespillerinde nogle år senere i Så mødes vi hos Tove. Der synger hun sgu meget bedre. Ja, det lykkes. Tak for legatet til en sangtimer. Men ja, hun er yndig og god og fin. Jamen det er hun. Nu ender vi hos den kære i en meget lille rolle, må man nok sige, overfor Anna Henriques. Ja. Christian, nej. Ib Schønberg. Jamen. Der, en af mine bibler hjemme på natbordet, det er danske film fra A til Z af Morten Pihl, som jeg altid har elsket meget at læse i. Og han kommer med sådan en god beskrivelse af Ib Schønberg, hvor han jo siger, det er, jeg næsten citerer ordret, det er mig en gåde, at denne her, og hvad er det han skriver, sådan, den her lille tykke her middelmand, for næsten at citere Far til 4 i sneen, hvordan kunne han være, måske ikke engang Danmarks, måske en af Europas bedste karakterskuespillere på det her tidspunkt. Og ja, man kan undre sig, fordi at han er jo formidabel. Jeg vil ikke sige alting, men hvis du tager hele hans liste, så kan du finde alt. Du kan finde den søde overklassemand, du kan også finde overklasse-alkoholikeren, du kan finde underklasse-manden, arbejderen, overklasse-morderen, du kan finde arbejderen, du kan finde den gemytlige betjent, du kan finde alt i hans rollefag, men han lavede jo også, altså jeg ved, det var ikke hele hans levebrød at lave film, det kunne det nok have været, fordi han lavede jo masser af film hver eneste år frem til sin død. Og en lille sad fact, det er jo, at han laver Bruden på Dagsdukken. En lille rolle. Igen, den velhavende professor, lidt distræt, lidt tilbageholdende, men elskelig person. Ikke? Og så laver han den sidste scene, så siger han, tak for i dag, og på gensyn til den næste film. Og så døde han. Men han gik jo helt til en skuespiller og sagde, goddag, jeg vil gerne være skuespiller, hvad skal jeg gøre? Og så starter han jo bare sådan, rimelig stort, vil jeg sige. Det går, og det tager bare hurtigt fart med ham, ikke? Og bliver, og den er makkerskab med Arthur Jensen, og det er jo igen sjovt, ikke? Splinten og den store tykke mand. Det var jo så lidt Gø og Gokke, fyr og bi, men Torben igen. Altså det var de jo det hele taget gode til over på Acerfilm der i 30'erne, at tage koncepterne, der var populære i USA. Altså vi havde jo Lille Connie, som jo var danske Shirley Temple, og som du siger, Gø og Gokke, altså på dansk Ib Schønberg og Arthur Jensen. Men jeg skal fortælle jer, en film jeg så, som det, altså jeg skulle komme over, altså der var jeg fuldstændig chokeret, og nu ser jeg den igen med helt andre øjne. Men først skal jeg så Den stjålne minister. Hold kæft, jeg var bange for Ib Schønberg. Jeg er jo sindssygt stjernepsykopat, altså virkelig stjernepsykopat. Fantastisk spillet. Jeg skulle virkelig sådan, han brænder igennem skærmen. Og jeg bliver fuldstændig utilpasset af sådan et menneske, fordi, og det er jo også fordi, man måske har mødt nogle mennesker i det virkelige liv, så der kommer ind noget resonans. Men nøj, hvor han bare skrækkelig i de der film, ikke? Og så igen, så har vi Far til 4, faren, som bare er lille albinus, som bare er det sødeste og mest jordnære og kærlige. Ja, så der kommer vi bare helt spektret rundt. Men som du siger, det der var lidt interessant for mig som nyborgenser, det er, at den jo faktisk er optaget i Nyborg, eller noget af den er.
Der er jo flere scener. Så næste 3 kvarter handler om Nyborg. Ja, nu skal I høre. Er I klar? Kære venner. Nu har han talt om. Der er jo en scene, hvor Inger Stender står nede på torvet og er til sådan torvemarked og møder William Rosenberg. Den er jo optaget i Nyborg. Og der er lige et kort klip af Astrid V. Lund, der kommer hjem til jul. Hun går i snevejr hen af igen torvet i Nyborg. Så det er lidt hyggeligt at se, hvordan det så ud dengang i 50'erne. Jeg skal helt så sige, at torvet har virkelig taget forandring siden da. Så altså, der er lidt hyggelig nostalgi i det, men de har jo så også været i Assens, altså hav, fordi da jeg så filmen første gang, der tænker jeg, det er da Nyborg. Men når de så er nede på havnen, der kunne jeg ikke rigtig genkende det, men der kan jeg så også forstå, at man er på den anden side af Fyn, men der er man i Assens i stedet for. Og bemærkeligt, der var ikke nogen Storebæltsbro. Og det vil sige at få de der kæmpe lastbiler, som det var, det kæmpe udstyr, og alle spillerne over, og inducere dem på en krog, hvor de kunne sove om natten, fordi de har sikkert brugt mange optag på det, og sminkø og meget andet, ikke? Det er noget af et udstyrstykke. Ja, det har ikke været for sjov at skulle til Fyn og optage på det her tidspunkt. Det samme med det store løb er også optaget i området af Nyborg, så det er så dejligt, at de faktisk har, jeg ved ikke, haft lyst, tvunget, sponsorat, whatever, men at de også kom lidt ud for Sjælland. Ja. Så endnu en dejlig julefilm. Og den ender jo med det smukkeste juletræ, kæmpe juletræ. Og så har de jo en blind sanger med. Ja, det er rigtigt. Altså, godt, du lige nævner ham. Ja, jeg synes bare, det er bare så... det er så vildt, at man... Altså, og det burde jo være en selvfølge. Men jeg synes bare, det er skønt, at man viser, at der sidder den her blinde organist, og så bare synger stjerne godt. Og man tager det med. Men det var jo, jeg ved ikke om det her, vi havde jo ikke set det så meget på det her tidspunkt i dansk film. Det kom jo rigtig meget i 50'erne og især i 60'erne, at man tog de der tidens hotte navne og fik lige puttet dem ind. Så ja, her der brugte man jo Johannes Wahl til Johannes Wahl til at lige komme og synge et par numre. Og det er også bare men der har Johannes bare en rigtig trist replik, jeg kan næsten huske den. Og nu vil Johannes synge for os, som han så udmærket har gjort det før. Var sådan et andet. Okay, kan du gøre det bedre selv, de ting? Altså, det synes jeg er sådan lidt. Og så vil jeg lige sige en guldreplik, at vi har faktisk glemt Svend Methling. Jeg vil gerne lige nævne Svend Methlings pels. Ja, det er til sidst i kanen. I love it. Altså, det er sindssygt, mand. Ja, det er bare så meget julemand. Det er jo lige før, han ikke kan komme ind til døren. Altså. Nej, det er jo ikke engang, det er sådan noget foruld. Ja. Kæmpe hvid kåbepels. Jeg tænker, der var julemanden så, ikke? Men det er selvfølgelig. Og som jo igen altså har de der skønne, varme, lune drillerier, ikke? Hvor frøken Toft, der kan kun Camille til, det bliver man smuk af. Ja, og hun er bare alt af den smuk. Jeg elsker jo også altså de replikker, som man har, jeg ved ikke, om han selv har skrevet dem i virkeligheden, men som i scenesætter Svend Methling, men det der, som du kommer ind på der, men også at hvor fru Horsted, hun har fået en rykker, fordi de ikke har betalt, og så er det jo, hun kommer ind til købmanden og siger, ja, de har jo skrevet til mig. Nej, det var da hyggeligt, siger han så. Selvom de i virkeligheden er i et alvorligt ting. Så nej, det var da hyggeligt, jeg har skrevet til dem bare. Og også hun siger et eller andet, det er jo fordi, jeg ikke har betalt, kan det nu passe, og sådan noget. Altså, jeg kan godt lide den der joviale måde at håndtere sådan en lidt tung ting på. Helt enig. Ja. Men, nej, nu glemte vi jo noget. Er det muligt? Ja, det blev muligt. Helga Frier, som Nisted, som rullekone. Du og jeg to, hver hos dig. Ja, som jeg har haft tidligere i De Blå Drenge, og som man jo måske bedst kender fra Næsbygård-filmene, som Marie Kogekone. Og hun er jo, altså det er jo en klassisk Helga Frier-rolle, hun har her. Elsker. Ja. Helga Frier. Ja. Men det er så skønt at se, for det første sidder hun i 1933 og sminker sig derinde på teatret i en kimono, der er gennemsigtig, og hendes voluminøse barm, den springer i kameraet, lad mig sige det sådan, og det synes jeg virkelig, det er jo virkelig pornografisk, så er det sagt. Men hun er fantastisk. Jeg elsker hende jo allermest i min yndlingssport, den kortfilm, Fløjtespilleren. Den rammer mig totalt. Fru Carla, hun er fantastisk. Men hun er skøn, fordi hun har altid... Hun er egentlig, altså her der spiller hun slatterkælling, det gør hun fantastisk. Og i De Blå Drenge, der spiller hun hystaden, der ikke har gammel talent. Men jeg synes bare, hun altid har glemt i øjet, elsker ligesom Rasmines bryllup, eller
Alle de der Morten Korch-film, du har Ja, fordi altså, jeg sidder jo lige nu også og tænker Morten Korch, altså, eller Nesbygård-filmene, hvor hun jo er den der moderlige samlingspunkt i det her køkken. Ja. Altså, de to brødre, Ole og Nick, som jo er så forelskede i hende, selvom hun overhovedet ikke er interesseret i dem. Ja, og hun har Marie-Louise Konning, som Erna, som hun bliver lidt mor for. Dejlig, hjertevarm portræt, hun får. Jo, men det er sjovt, at der er en lille smule Laura i hende for Matador, fordi det er hun ikke den der skrappe, ja, bestemte. Ja, kvinde der, ikke? Som altid bare smelter. Altså bare sådan, og redde, ja, så farvel Thomas, vi ses jo nok ikke mere, så skal lige redde ægteskab herovre. Hvem siger, jeg fylder 53? Ja, hun er sgu skøn. Ja, det er vidunderligt. Nå, Jesper. Ja, vi må hellere se at komme videre. Godt. Blader. Vi bladrer. Og så kommer vi til julebal i Nisseland. Ja, og det er sjovt, du siger det, fordi den hedder jo Far til 4 i byen, men... Hvilket ikke er nogen mening. Nej, jeg vil sige, fordi altså, i folkemålet bliver den jo julebal i Nisseland. Og det er jo netop det der Far til 4 i byen. Altså, nej, det er de ikke. Nej, det er altså, jeg sad nogle gange og tænkte, når jeg sad og så live fra Bremen, der blev sendt her for nogle år siden, hvor jeg tænkte, det er jo egentlig en sjov titel, altså du kan få meget ud af den, altså i byen, altså i bytur, eller diskotek, eller et eller andet, altså lave noget fis ud af det jo. Men altså, vil sige, de sidder jo i rutsjebanen i Tivoli, så det er jo det med, at vi starter med at være Tivoli, hvilket også bare er et skide godt trick, kære filmproducenter, så har vi allerede sat det er sådan et pæredansk. Ja. Fuldstændig. Og det giver jo ikke nogen mening, hvis vi skal tale om filmen, at familien går i Tivoli og møder onkel Anders derinde. De vil jo aldrig nogensinde gå ud uden at spørge onkel Anders. Nej. For de bliver jo faktisk overrasket over, at han sidder der. Han sidder overkøbet og sover. Ja, jeg giver mig jordens største chok, hvilket er svinsk. Men man kan sige, hvis vi lige skal... vi kan godt tage dem en for en. Lad os starte med faren. Ja. Carl Stegger. Men det er jo sjovt, det er jo ikke ham, der står øverst på plakaten faktisk. Det er jo Peter Malberg. Så tager vi sgu vidt det. Det er virkelig sjovt. Ja. Peter Malberg. Ja. Fantastisk skuespiller. Ja, lidt det samme som Johannes Meyer. Ja. Altså karakterskuespiller i Guds nåde, fuldstændig. Men hvor vi filuren der i 40'erne, altså jeg elsker ham jo virkelig i hans onsdagsveninde, hvor han er den her krejler, spilopmer, svindler type, hvor han jo bare har talens gave og bare kan svine Maria Garland til på den mest elegante måde. Jeg elsker ham for det. Og han starter jo i Lynet også, det er 1934, hvor han jo bare spiller dobbeltrolle, og han er fantastisk. Men Jesper, ved du, hvad de har fundet ud af? Nej. Fortæl. Peter Malberg gik med make-up til daglig. Nå. Kan man mærke sensationen? Men altså, jo, det er jo igen, husk på, at vi er, i den her tid var det jo sådan lidt vildt, at en herre gik med make-up dagligt, men altså, det viser også, at han måske var lidt en krukket herre. Men han var også forfængelig her, men han var fantastisk. Og jeg er glad for, at han skulle spille Far til 4 og Onkel Sofus. Der forlangte han at spille dobbelt, eller få dobbelt honorar, for han spillede jo 2 roller, hvilket er retfærdigt. Ja, det vil jeg også sige jo. Så godt kæmpede den. Ja, men han havde status til at kunne få trumfet sådan noget igennem. Jo, og vi kender ham jo fra Morten Korch-film. Mange kan ikke se det af ham i Sommer i Tyrol, men det er ham, der spiller Kaiser Franz Josef. Det er det nemlig, ja. Og kære Carl Stegger. Kære Carl Stegger. Og så er vi jo i 1956, som jo er et meget markant år for dansk film, fordi det var jo i 1956 den første danske farvefilm, den kom, som jo var Kispus fra Nordisk Film, lige præcis, som jo også lavede Krivitok, som jo også var farver, men ASA, de nåede jo også at udsende 2 farvefilm i 1956, Far til 4 i byen og Flintesønnerne. Genial Morten Korch-film. Ja, altså det vil sige, det er nok for mig en af de bedste. Eller den bedste. Ja, den er virkelig dramatisk. Ja, det er nok der, hvor den bedst fortalte historie i Morten Korch-serien. Det må jeg sige. Som jo også var Alice Friedrichs. Og så er du her, Yves Schönberg medvirker jo i begge, men det gør Ebbe Langberg også. Han har jo en gæste. Ikke Yves Schönberg. Hold kæft, jeg mener i musikken. Ja, tak. Hør du, hvad jeg mener? Ja, sorry. Men det sjove er, at vi taler om før, det med små biroller, og Ebbe Langberg, giga-rolle i Flintesønnerne, og så bare lige en gæsteoptræden. Ja. Altså lille bitte rolle. Som logerende. Og vi kan da tale om, Jesper, at vi to har jo vi kører mod danske film.
den her bustur, hvor vi jo, der var lidt debat om, hvor var det loftvindue henne. Ja. Ja. Det var der debat om, det skulle være på den anden side, og det kan man gå ud og undersøge. Det kan man jo gå ud og undersøge, Lyngby, ja. Det kan man. Vi skal videre til en fuldkommen vidunderlig skuespillerinde, der hedder Birgitte Brun. På dette tidspunkt, Birgitte Brun, ja. Og senere Birgitte Prise. Ja. Sikke et talent. Ja. Altså hun kommer ind med sporvognen, vil jeg næsten sige i dansk film, ikke? Kommer ind og starter som statist i en Morten Korch-film, hvor hun er cykelpige. Ja. Og så siger det bare, og så går det bare stærkt. Ja, det må man sige. Med det her film, og jeg elsker hende jo virkelig meget, og nu kan jeg ikke huske, hvad filmen hedder, for jeg kan aldrig kende forskel på dem. Om det er om det er farlig ungdom, det tror jeg det er. Ja, der er hun med, ja. Alfred, bare sådan, altså de der helt sådan livstrætte igen overfor i Busin. Ja, lige præcis. Men de var jo lige det der danske, blonde, hotte, unge par. Det var de. Og hun blev jo et kæmpe navn, ikke kun på dansk film, men også på dansk teater. Hun blev jo senere teaterdirektør. Ja, blandt andet på Det Kongelige og på TV-teateret. Ja. Jeg kender en skuespillerinde, som kommer ind til Birgitte Prise og skal fortælle hende, at hun er blevet gravid. Og Birgitte Prises svar, det var bare... altså, det var dumt at være det. Det var ikke noget det. Nej, det var ikke. Så var der en fagforening indover det. Men det var jo egentlig en smuk tanke for mig, for Birgitte Prise så jo talentet og tænkte, der er virkelig gods foran den lille dame. Men nu var den blevet mor, eller skulle til at være mor, og så stoppede den her karriere bare. Men hun er jo også fra en tid, hvor det jo galt, altså hvor det var teateret overalt. Fuldstændig, ja. Nå, vi skal videre, Jesper, til en anden vidunderlig dame. Ja, og det er naboen, vi er ude i her. Hun er i hvert fald ganske vidunderlig, det må vi sige. Agnes Reni. Fru Sejersen, nok absolut det, hun er mest kendt for, det må man sige. 1000%, Ja, fuldstændig. Man gør jo også gode figurer i Nesbygård-filmene, som Tante Thyra. Altså, der elsker jeg sådan, jeg elsker, jeg altid synes, det er så spøjst. Den der måde, de altid skal præsentere hende på. Det var det samme, hvor vi har snakket om i tidligere podcast, den der scene på bænken. Nej, jeg var på Næsbygårds Arving, hvor Bjørn Puggaard Møller og Valse Holm, de sidder og skal lige repetere hele etterens handling, inden at vi kan gå i gang med filmen. Det tager kun 12 minutter. Det tager kun 12 minutter, og komme igennem det hele. Og det der med, det er hende der tænker højt, som er lidt tumpet oven i hovedet. Ja, det er jo hende. Vi går videre, jeg kan ikke klare det. Det som er klassikerne, det er jo bare sådan, når du spiller den samme rolle i gentagende film, så bliver du kendt for det. Sådan er det jo bare. Jo. Men jeg elsker hende jo også i Sørensen og Rasmussen, hvor hun er den her nabobaronesse, der er finere og fin og meget, meget og ikke vil hilse på Greven Danner. Ja, lige præcis. Ikke? Hvor hun jo også bare gør en skidegod figur. Og så har hun en lille gæsteoptræden i Pigen i Sølyset, hvor hun er den her skuespillerinde, som er det mest infame, lumske, udspekulerede møgkælling. Og jeg er ked af at sige det. Kan jeg sige det? Kom med det. Jeg har bare mødt sådan nogen. Men det er simpelthen så ærgerligt, fordi hvorfor skal man være sådan der over for andre mennesker? Hvad er det for noget? Det vil jeg godt, jeg kæmper lige for, at vi kan få de her diverne væk, og så tale ordentligt til hinanden. Det kan ikke nytte noget. Vi går videre. Men lidt usædvanligt for Far til 4, så kommer der jo på et tidspunkt i filmen hvad skal vi kalde det, en drømmesekvens. Altså Lille Per, som jo drømmer om julebal i Nisseland, hvor han bliver vækket af nok en af de mest uhyggelige nisser i dansk film. Hvad fanden har de tænkt på? Det er en børnefilm. Ja, det er en børnefilm, og vi kan jo sige, det er jo Anisette, som jo er lille søster til Rudi Hansen, som hun hedder på det her tidspunkt, der spillede Mie, som har fået en eller anden maske på, der gør hende sindssygt uhyggelig. Altså man kan virkelig undre sig, hvorfor man lige gjort det så, og så med den der dybe bas-opera-ting-stemme, man har puttet på. Altså det er lidt spooky. Engang min lille ven, hvor vi nu skal hen. Altså, det er jo, det er simpelthen for meget, og det er så mærkeligt. Men stadigvæk så er det jo... Men så er hun jo også med, undskyld, fun fact. Så ser vi senere en pige, der står og synger, her er risen grød for fad, og spis dejlig mad, og det er en pige, der synger den. Ja, der synger til det. Det er hun lægger stemme til den. Men det er ikke pige, det er en anden pige, der sidder, men der bliver... Og tænk, at man ikke kunne finde en pige dengang i hele Danmark, der bare kunne synge 2 linjer
på en yndig måde. Det har været nemt lige at sige. Det var åbenbart, ja. Det er åbenbart, det må man Men sige. det er det samme fun fact, og vi skal også videre i teksten, men Ib Mossin lægger jo også stemme til en ikke helt ukendt fodboldspiller, Det gør han. der hedder Igen i Far til Harald Fire. Blåtand. Ej, Harald Hansen. Ja, og det igen, der kan man så også undre, hvorfor har man lige valgt det? Fordi det er jo, som du siger, Far til Fire med fuld musik, Jamen, det må da være det nemmeste, åbenbart. hvor tidens største fodboldspiller jo lige har en birolle som fodboldtræner Harald Nielsen, som jo blev gift med Rudi. Og som du siger, ja, og det er ikke særlig svært at høre, at det er Ib Mossin, som har taget en lille accent på, og så fuldstændig eftersynkronisere alt, hvad han siger. Jo, men det samme ser vi også i Flådens friske fyre, hvor det irriterende nok, der er det Gita Nørby, som spiller filmens kvindelige store birolle, som skal have det, passer i anden. Hun lægger så lige stemme til den her pige, som Svendborg. Ja, som Jan Prisgaard gerne vil vise sine frimærker til. Ja, og det giver, og jeg hader, det synes jeg så er synd i dansk film. Ej, hvor jeg bliver altid den kritiske, jeg kan godt mærke det. Jamen, det må godt være. Jeg synes, det er sådan lidt synd, når vi har det her danske sprog, som er så smukt og fantastisk og så forskelligt. Altså møder Jan Prisgaard en pige i Svendborg, som taler rigsdansk. Hvorfor får vi ikke noget fynsk ind over? Og gør hun også det? Altså, er det virkelig dig, der er skibet? Jamen, det er for godt følge mig lidt på vej. Jamen, det er der på en måde... Jeg ved så ikke, hvad det er for en dialekt. Nej, jeg ved så ikke, hvad det er for en dialekt, de har smidt på. Det kunne bare være skønt, hvis det kunne have været lidt provins. Ja, kunne man have brugt der. Ja. Så har vi et Mossin. Mosin, ja. Nej, jeg har et fun fact til dig, Jesper. Du vil elske det. Men til jer, tænker jeg også. Ja, men du vil bare elske det mere end de. Ja, lad mig høre. Vi tager det senere. Men Ib Mossin spiller jo så, han kommer jo også ind med Firtoget, og debuterer jo voldsomt meget, og spiller jo virkelig, virkelig godt. Men vi må jo nødt til at være ærlige i vores podcast, det er det handler om. Altså, jeg tror, jeg taler for os begge, du må endelig bryde ind, hvis det er, om at han var bedst i sine unge dage. Som skuespiller. Nu kommer du igen ind på noget, vi jo har talt. Ja. Jo, så tager vi som skuespiller. Ja, det er helt sikkert. Godt, og så går det... Men det var så også fordi, mange af de film, han jo lavede senere hen, det var jo film, han selv instruerede også. Jo, men altså, og han, i Matador, der var han glimrende, synes jeg, men så har han en lille birolle i den tv-serie fra 1979, der hedder med Lillevaldsbroen. Hvad fanden er den hedder? En by i provinsen. En by i provinsen, tak skal du have. Den der, det er sgu sådan lidt, der er Ebbe Langberg forresten også med, men det er sådan lidt, ikke helt så godt. Men Jesper, så vælger han jo at så gå, han bliver i filmens verden og vælger så at instruere og skrive filmene, og hvad synes de om det? Det har jeg udtalt mig om før, du ved godt, hvordan jeg har det nu. Nu skal vi have det, nu skal det med på video. Jamen, nu siger det, og alt det vi jo sidder og siger her, det er jo med den største kærlighed til dansk film. Right. Og jamen, det er det jo. Det er altså, det jo. Det er det jo. Ja. Ikke? Ja, det er det. Ja. Vi elsker jo dansk film, det er jo ikke det. Men der er det også sjovt nogle gange at dykke ned i de ting, hvor man synes, at dansk film har fejlet lidt. Og det må jeg jo altså nok sige. Jeg må være ærlig og sige det, jeg står ved det. Jeg synes, Ib Mossins, mange af hans folkekomedier, det er simpelthen noget af det værste lort i dansk film. Jeg synes, det er så... Beep! Altså, jeg synes, det er så... Altså, jeg synes, Fædrene på Torndal, synes jeg er okay. Den slipper det okay fra, men Brandbørge rykker ud. Nok noget, altså det er så forfærdeligt. Jamen, det er frygteligt. Ja, det ved du har nej, jeg vil også lige have ved, den søn fra Vingården, hvor han jo selv spiller hovedrollen. Jeg synes, det er skidt. Ja. Jeg synes virkelig, altså det spiller dårligt. Det er... Så har jeg sagt det. Så er jeg kommet det ud. Men så kan jeg fortælle dig, jeg kender ikke baggrundshistorien for det, men jeg har læst mig til, at han heller ikke var den mest vældige instruktør, og faktisk skulle Axel Strøby have forlangt af hver gang, fordi Ib Mossin var instruktør. Ja, Fædrene på Torndal, ja. Og når du så skulle optage, så sagde Axel Strøby bare sådan, Mossin, bare gå væk med dig. Han ville ikke have ham i nærheden, han skulle optage. Og så optog de, og Ib Mossin fulgte sikkert med helt om bagved, langt væk fra det hele. Og så skulle han sådan råbe nogle super godt klaret, eller den kom i kassen, og Axel Strøby var der røv lige glad. Og det er jo også forfærdeligt af sådan et arbejdsforhold. Ja, men også interessant, man så gør det, kan man så sige. Fordi jeg synes jo også, jeg har... det forlyder jo også, at Karl Stegger bestemt heller ikke havde det bedste forhold til Ib Mossin, men de har jo krydset mange gange hinanden i dansk film, blandt andet Far til Fire. Så ja. Jesper. Ja, det kan være, det var mest penge, det handler om. Ja. Så, men skal vi gå videre? Mie, Ole og Lilleper medvirker også. Vi går videre. Hvem siger du, undskyld? Mie, Ole og Lilleper. Jo, ja. Og det er jo igen det der med, altså det er jo sjovt, fordi at i den første Far til Fire film, der bliver de jo præsenteret med navn på
introen, men i resten af tiden, der er det jo kun med fornavn. Og det har jeg så også hørt, at det var jo en måde at lidt beskytte børnene på i dansk film. Det er fordi, man ser det masser af andre gange. Det samme med Lille Connie og Lille Grete, så videre. Det var en måde at ligesom passe lidt på børnene, at man ikke sendte fornavn. Så skal vi videre til... Nej... Ja, nu! Ja. Så kommer vi til Julie Skovredgården. Så kommer vi til Landsbyen. Kan vi gøre det kort? Jo, vi kan sagtens gøre det kort. Vi kan jo lige sige hurtigt. Instrueret af Ole Mønster. Aner ikke, hvem manden er. Produktionsselskabet Dansk Film Co. Ved det heller ikke rigtig noget særligt om. Men man har jo taget nogle af de sådan lidt upcoming og hotte unge skuespillere tilbage i 50'erne. Vi har Claus Pagh, vi har Henrik Wige, ja lige præcis, og Mimi Heinrich. Og så har vi også, og det vil jeg faktisk gerne sige, det er absolut lyspunktet i den her film, Ilse Lille Larsen. We love her, og jeg synes faktisk netop, hun har et dejligt, naturligt spil i den her film, hvor jeg synes, alt andet omkring hende, det er så... Det har han jo altid haft. Ja, jamen, det var det. Ja. Det var det. Men jeg tror, at det som også fejler i filmen, det er, at lydoptagelsen er så dårlig i den. Ja, jeg prøver alt er dårligt. Altså, det er så gennemført i en forfærdelig film. Manuskriptet er anstrengende, de spiller anstrengende, og det er hele vejen rundt. Der er en guldreplik. Ja. Der er en guldreplik, hvor der bliver spillet klaver, og så vender Helle Gerløf Schmidt sig om, vores elskede ven her, og siger, det var slet ikke så tosset. Det er bare den mest fantastiske måde at sige, det var noget værd lort. Ja, lige præcis. Og noget af det, jeg sådan vil fremhæve som det der lidt ekstra anstrengende, vi har jo Comic Relief igen, Helle Gerløf Schmidt, som den her lidt sære Busse, som man jo hedder, skolelærer, som har haft alle de her unge mennesker i skolen, så han kender dem godt, ved hvad de er, ved hvad de gerne vil, og med fremtid og det der. Og han har en papegøje. Stemmen er Jesper Trolle. Ja, det er mig, der er i din influencers. Men der er den der scene, hvor Claus Pagh og Gita Nørby, de kommer på besøg, de skal til te, og så tager de jo den klassiske med, altså fordi vi skal have lidt komik her, så det er jo den klassiske med skolelæreren, det er at gå ud, kommer ind med en kande te, og opdager, at der ikke er kommet teblad på. Og det er jo den stil, der bare kører. Og Gita Nørby, der sidder i billedet og ler så hjerteligt, som hun kan, bare for at skabe lidt hygge omkring den der scene. Altså hun sidder og griner af den der fjollede skolelærer. Det er der, vi er. Altså det er virkelig der, vi er. Og der er jo en forfærdelig scene også, hvor... nu tabte jeg lige tråden. Der er mange forfærdelige scener. Jeg skulle sige, der er mange forfærdelige scener. Men man kan så sige, at de er jo nede og optage ved et sted, som du jo kender ret godt efterhånden. De er jo nede på Stevns Fyr og har nogle få optag. Og der er jo også igen en fuldstændig ligegyldig, tynd, dramatisk scene med Claus Pagh, som kommer til at falde ud over kanten og hænger der på skrænten, og de når lige at redde ham og sådan noget der. Lidt en hilsen til en film, der kommer lidt senere i 1966, Gys og Geotander, med Helle Virkner der også, men den scene er noget mere lang og dramatisk og fungerer noget bedre end det her. Så det... Jeg ved, vi vil jo gerne rangere de her film, når vi er færdige, og der tror jeg godt, jeg ved, hvor Skovredgården. Det går videre. Så har vi Landsbylægen her, det er en dejlig film. Og her er det jo så, nu kommer vi så op i, altså før der stod Ebbe Langberg anden nederst, nu er han altså ikke toppen. Ebbe Langberg, Gita Nørby. Vi har nu placeret Danmarks nye celebre skuespillerpar her. Og jeg har sagt det før, nu siger jeg det igen, at han skulle skjule sin homoseksualitet. Og det gjorde han, det skulle, sådan var det jo bare desværre, men det gjorde så, når det var på udoptagelser, så næsten råsnavede han jo Gita i gulvet, fordi at der var altså publikum, der overvejede optagelsen, og de skulle fandme se det. Men i studiet, hvor der kun var kolleger, der var det lidt mere behersket. Men altså, Landsbylægen, Jesper. Ja, Palladium skal vi over til på den her, og er jo lidt i en film i en
skal vi kalde det en serie? Ja, en stime, ja, det var et godt ord for det. Der var jo lige det i starten af 60'erne, at man lavede alle de her romanbladsfilm. Drømmen om det hvide slot, som vi har talt om tidligere i en tidligere podcast. Vi har Komtessen, vi har Slottet. Men, og det, som jeg jo faktisk synes er lidt interessant i forhold til det her, det er jo, at jeg vil sige, lige så hot i 1961, måske næsten mere hot, Malene Schwartz. Jeg synes faktisk, det er interessant, det ikke er hende, der er kommet på plakaten her, men omvendt, det er jo ikke Malene Schwartz og Ebbe Langberg, der har romancen i den her film. Det er jo Gita Nørby og Ebbe Langberg. Men... Og bemærk vældig lige, at Lone Hertz står over Malene Schwartz, det giver nogen mening. Men det kan så også godt være, at fordi det er jo en af de første af de her romanblads, de kom jo der i 61, 62, 63, 64, hvor det jo så senere hen var Malene Schwartz, der var den alt dominerende. Så det kan godt være, at hun har ikke lige... Vi skulle lige vente et år til, så var det hun talte mere end for eksempel... Og Lone Hertz har jo lavet de der ungdomsfilm også, hvor hun jo var fantastisk som københavneren her. Ikke? Ja. Men det er sjovt igen, prøv at se... Det kunne også have heddet En homo og 4 damer, fordi det er kun dem, der er nævnt her. Altså, det er jo lidt sjovt, der er jo ikke nogen af jer, der er nævnt. Nej. Altså, og John Vitti spiller jo greven her, og det er sådan lidt fesen rolle til ham. Han har været fantastisk i andre film, men her er det er sådan lidt fersk. Ja, men vi er jo så tilbage til de skuespillere, vi har talt om tidligere. Helge Kjær Schmidt, som jo er sådan noget advokat, sagfører, et eller andet. Johannes Meyer, med Korthus. Johannes Meyer, som er lægen, som går på pension. Så vi har lige igen inde der, og der er jo, vi har været inde på det senere, en meget, meget, meget spøjs scene med Kære Valsø Holm og Børge Møller Grinstrup. Hvor de jo kommer og vil... Ja, lige præcis, fordi de jo vil overtale Ebbe Langberg til at være hovedlæge i distriktet, for grund af Knud Halles, der spiller den her alkoholiserede læge, med Valsø Holm, der fuldstændig fører ordet, og hele tiden henvender sig til Børge Møller Grinstrup, som bare står... Ja. Han siger ikke til det bare. Han siger ikke til det. Ja. Det er en fed rolle. Det er en fantastisk scene. Det er sådan en Gør Gokke-parret her. Ja. På en meget men så er på glanspapir. Så har vi en af vores yndlings birolleindehæver med i filmen også, og det er Inge Ketty. Og stor nok i hovedet og røv. Og det er jo sjovt, det er jo en rolle, det er jo en figur, der bliver kopieret. Altså den samme er jo også i Drømmen om det hvide slot. Ravna og slottet, som det der stuepige, der sladrer lidt for meget. Det er fuldstændig det samme. Ja. Altså det er rent Yvonne om igen. Man tager den der karakter og flytter rundt i filmene. Men hun kunne også noget, og den er nysgerrig og uskyldig og sådan og lidt uintelligente. Det var hun jo også. Altså, men det var sådan, det var en hits. Men det er sjovt, og det er jo Anker, også Anker Sørensen, som har instrueret den, og det er også ham, der har instrueret de andre romanbladsfilm. Og der er meget den samme stil, der går igen i de her film. Meget det der med, måden vi viser på, at tiden går, det er det der med, at vi filmer et blomsterbed. Ja. Så fader vi over i, nu er de blomstret, eller nu kigger vi på noget, hvor solen skinner, så slukker lyset, så er vi i vinteren. Altså på den måde hele tiden, samme måde at fortælle på, nu flytter vi os i tiden. Men også mange gange det der med, at netop det der med en Ketty, altså vi flytter sladeren ud, altså vi får meget historie fortalt ved nogen, der står og snakker. For vi har jo 2 fantastiske kvinder jo også i Landsbylægen. Grete Frische og Ebbe Amfeldt, som jo... hoved. Ja, der har vi jo Snøgle Sofie repræsenteret, som jo står på torvet hele tiden og sladrer om, hvad er det, der foregår. Det er jo en fin måde at få historien videre på, kan man sige. At det der med, det bliver en sladder, der foregår et eller andet, så det ikke bare, vi skal ikke have scenen med, hvor tingene foregår. Nej, vi får lige fortalt, det her det er sket. Men jeg synes, og det er skide sjovt og alt er godt, men det er fandme også en vigtig del, fordi det handler om det der med, at først er de bange for forandring. Ikke? Så kommer den vores fine Dr. Kjærgaard ikke går der længere. Altså alt der er galt med den nye læge, de kender vi ikke engang. Nej. Det er bare med, for det er forandring, de har. Men det er jo, altså, det er jo et billede af alting, altså. Ja. Men det er jo en film, som jo det meste af tiden foregår om sommeren, men jo slutter af med både jul og bryllup på én gang. Og Inge Ketty, der græder. Og Inge Ketty, som sidder helt rørt, ja. Det er så dejligt voldsomt. Ja, men det er sjovt, jeg tænker, jeg tror, det er en film, som jo ikke vil gå i dag. Og der tænker jeg på, vi har 4 meget, meget, meget smukke kvinder. Vi har faktisk 5. Vi har 4. Der er Gita, der er Lone Hertz, der er Malene Schwartz og Hanne Borsenius.
Og det er jo glansbilleder af de her kvinder i den her film. Og jeg kunne forestille mig, at der var nogen, der måske i dag, hvis man lavede sådan en film, hvor man på den måde polerede kvinderne, ville sige, tror jeg lige, vi skruer ned. Også, så som modgift. Præcis. Men det smukke i filmen er jo også, at Godsejer søn ikke skal gifte sig med en af egen stand, som i Bollesen og Politiktanken, men han vælger jo stuepigen, kokkepigen, husørsken. Ja, og han bliver forelsket ved første blik. Ved første Mikkel-kast. Ja. Det gør han. Nå. Så går vi videre. Til vores rejse. Vores rejse. Det er jo Rolls-Royce i dansk julefilm, må man sige. Den vandt. Ja, det må man sige. Dyrlægens plejebørn fra Mary-film 1968 med, jamen altså, hele paletten. Vi kan ikke gå så meget dybt, vel? Nej, men vi kan jo lige tage, altså det er jo helt overvældende. Det passer. Ove Sprogøe, Axel Strøby, bare lige for at tage lige de nærmeste herrer. Karl Stikker. Så har vi dem, ikke? Så kører vi Judy Gringer og Lone Hertz. Ja. Der skal vi parentes. Ja. Okay, det er lidt sjovt med dem, fordi de samspiller jo i mange film, eller i flere film. Vi har dem jo sådan allerførst i Sømænd og Svigermødre, som vi også har lavet podcast på, hvor de er kusiner, og de der unge ingeniørtyper er rigtig yndige. Så kommer Dyrlægens plejebørn, hvor de er jo blevet voksne, kan vi sige. Og så går det jo rigtig galt i Takt og Tone i Himmelsengen, hvor de spiller kriminel-kommunal, altså den ene er kriminel, og den anden kriminel kommissær. Ja. Det er jo skønne kvinderoller der, ikke? Ja, fuldstændig. Så de har også sådan en form for samarbejde op igennem tiden her. Ja. Og det er jo fantastisk, at Judy Gringer er jo sexbomben. Det har hun selv. Det har vi jo en bog, der hedder. Men her er hun jo alt andet. Hun er jo jeg skulle faktisk til at sige det. Altså, jeg har sjældent oplevet Judy Gringer så neddæmpet i dansk film, som hun er her. Men det er vidunderligt. Ja. Altså, det er på ingen måde en kritik. Altså, vi elsker, når hun giver den gas. Men det her, det er også bare så dejligt, Judy Gringer. I dejligt samspil med Ove Sprogøe. Ja. Aldersmæssigt meget stor forskel, men så, det er jo typisk Ove Sprogøe. Han får altid de unge kvinder. Ja. Men det er som siger, det er meget roligt, og det er meget hjerteligt. Ja. Og det er jo også den er jo lidt spændende. Jeg vil sige, der er noget Dirch Passer humor, for det er Carl Ottesen, der lavede filmen, ikke? Ja, så der skal være det der Dirch ting i det, men den har også nogle... Den handler jo om svindel, den handler om en svær sygdom, den handler om kærlighed til børn, den handler om kærlighed til dyr, den handler om... Ja, alle de ting, du kan få ud af det. Er det ikke sindssygt? Den handler om det vi lige taler om, lige for et sekund siden, det der med, er den her mand god nok til min datter? Ja, jo. Fordi Susanne Brun Koppel er også med, hun har gjort så meget bemærket i gymnasiepigen, og også med her. Ja. Og Folmer Robæk. Ja. Så det vil sige, det er jo faktisk en film, der har mange handlinger. Og nu, når vi snakker om Judy Gringers nedtoning, så skal vi også nævne en anden kvinde, hvis fortrin ofte kommer til syne i dansk film. Men her, der bliver det knappet helt op i halsen. Lise Henningsen. Yeah. Hvem er det, hun er? I Far laver Sovsen, der er hun bærer, eller undskyld, slagteekspeditrisen, nedringer til Stortåen. Ja. Hun er... Matador er hun jo... Ja, der er hun også det der afdæmpet. Fru Kavl. Men altså, du har selv været inde på det, ikke? I Jeg skulle min egen, er hun luder. Yeah. I Olsenmanden er hun luder. Altså, hun er jo altid... Hun gik med på den åbenbart. Altså, hun var jo, altså i Fem Mand og Rosa er hun lidt påklædt mannequin. Hun havde jo en guddommelig smuk krop, og ansigt, hun var fantastisk smuk, men det var så det, hun spillede lidt på, ikke? Ja. Hvor det finder hun her, at alle Danmarks skuespillere vælger man så hende til at spille gårdejeren, hvis hest... Ja, alene. Ja. Den ensomme gårdejer har en hest, som er syg. Altså, det er ligesom det eneste, vi faktisk skal bruge den figur til, det er, at det var en mulighed for Dirch Passer til at blive, altså, for at finde en kone. Fordi hun siger det også, altså de nævner hende jo selv flere gange, altså Ove Sprogøe. Hun gør det også selv jo. Ja, hun gør det også selv. Var det ikke noget for dig? Var det ikke, du har jo ikke lyst til at komme og blive mand på vognen. Har du ikke lyst? Og det er jo det, altså kan man sige, okay, smart ting, men der står bare den smukkeste dame, Miss World står foran ham, og det siger han også nej til. Så er man eddermame optaget af sine dyr. det var hans kald. Men må jeg lige hurtigt spørge dig, Jesper? Ja, det må du. Dyrlægens plejebørn. Ja, og man kan jo undre sig.
Jeg har under mig 20 år. Eller 30 ja, fordi så, at vi er jo kun ét barn, og hende kan vi jo også lige nævne, for det er jo, hun træder jo ind i dansk film her. Lille Vinnie, en ny barnestjerne, dødcharmerende. Og med det lidt eksotiske look. Ja, der var jo nogle... Lige før med de 4 arketyper, ja. så kommer der pludselig noget halvt thai ind her. Ja, lige præcis. Der er nogle asiatiske aner, der kommer med ind der, ja. Og så er hendes mor, som er spillet af ambassadefruen. Ja. Danmark, hun gør det virkelig godt. Synes du det? Jamen, jeg synes, i forhold til, at hun ikke er skuespiller. Ja, okay. På den, hvis det er den, vi tager. Det er jo ikke godt spillet. men i forhold til, at man tager en dame, som er ambassadefru, og som ikke er skuespiller. Hun er ambassadefru, ikke? Jo. Godt, det er god nok. Ja. Du kigger på. Så synes jeg, skulle hun gøre en god figur. Altså, fordi det er jo ikke nogen stor rolle der, men hun er så stille og rolig, og hun er lidt besvindet. Hendes liv hele hendes økonomi er ved at bræde sammen. Jeg synes, hun gør det nydeligt. Ja. Men noget, der er jo også interessant, det er jo fordi, at Lone Hertz karakter er jo gravid i filmen, og det var hun faktisk også i virkeligheden. Hele filmen er faktisk indspillet efter Lone Hertz's graviditet, som hun jo fik sammen med Axel Strøby. Så det er jo det barn, hun spiller sammen med. Så det barn, hun faktisk sidder med og har født, det er faktisk i virkeligheden hendes rigtige barn. Og nu skal jeg fortælle noget, og alle jer derude. Fordi det er jo sådan, at det er jo Axel og Lone, kan vi kalde dem. Vi er jo interne. Der er jo får rodet det her barn sammen, og som skal fødes. Ikke? Og hun bliver tilbudt rollen her, men hun siger nej. Og så ender hun med at spille rollen, fordi at Axel Gemmer siger, der må være mere end én person her i huset, der bidrager til det her hus. Det havde han jo ret i. Det var også lidt hårdt, ikke? Hun skal op og spille som Max gravid, men hun kunne jo godt spille der som Max gravid. Jo. Men det sjove var så, eller det frygtelige var så, at hun jo 3 uger efter fødslen skulle hun jo spille fuldstændig slim cirkus. Hvad er hun egentlig i det cirkus? Hun er jo cirkusassistent. Hun er jo de siger jo partner. Han er brug for en partner. Så, altså, vi antager, at det er ham, der ejer, der har cirkuset. Det er også han, der men hun er partner i Manesien, kan man sige. Okay, og bliver det så også udenfor. Men det vil sige, kære nogle herrer, som vi bedår respekt for at føde et barn, og 3 uger senere stå så ekstremt smuk og spille. Og det er også igen nogle herrer, som er den yndige frygten Tusch, som lidt tidligere er den her havnearbejderstemme i det der ungdomsfilm, og som i Pine Sølyset også er den her amerikansk, eller det der er meget glad for amerikansk udtryk. Og så har vi hende med det grimmeste sprog, men som også bare sådan, jamen det vil jeg gerne. Ja, jeg skal få det. Det kan jeg godt. Ja, hvad er det, han ikke forstår? Altså. Og det er jo lige vil sige, nu nævner du selv scenen, hvor han jo kommer og engagerer hende. Der står jo en række af dansepiger, og der står jo en 15-årig pige blandt danserne, som vi møder senere hen i en senere film. Kirsten Nordholt. Ja, mørkhåret. Og det er meget sjovt, fordi det kunne lige så godt være Mathilde Nordholt, der stod der i filmen. Ja. Det er fuldstændig snydt ud af næsen. Altså, ja, det er helt vildt. Ja. Men jeg vil så også sige, at der er nogle sjove ting. Jeg holder fast. Der er jo nogle sjove ting, blandt andet, at vi jo har få klip, hvor Axel Strøby står ude foran en cirkusvogn, hvor der står Arena på. Ikke noget helt om cirkus at have, vil jeg sige. Nej, men omvendt, jeg forestiller mig bare heller ikke, skal det virkelig forestille, at det er Cirkus Arena, for de hænger jo ikke sammen med virkeligheden. Nej. Det er jo en enmandscirkus. Det har Cirkus Arena jo aldrig nogensinde været. Så man tænker, at er det fordi, vi har lige brug for en cirkusvogn til de her optagelser, vi låner lige fra Cirkus Arena, men de har ikke lige overvejet at dække navnet over. Vi får vist heller aldrig nævnt, hvad cirkuset hedder i virkeligheden. Det tror jeg aldrig, de snakker om. En master cirkus. Ja. Men det jeg også vil sige, det var, da man opdagede det med julefilmer. Det var, kan jeg sige, nu er vi i farvefilmens verden, i 60'erne. Så fandt man ud af, at det var jo ikke helt skidt at lave der film, som kunne blive genudsendt, ikke? Så man havde jo faktisk 2 forskellige plakater. Ja. Man havde jo den her plakat, hvor det er sommeren, altså blå himmel, og der er Dannebrog vejer. Og så har man en plakat, hvor det er et snelandskab. Og det var meget smukt. Ja. Og lidt sjovt, du nævner snelandskabet, for der er jo en sekvens i filmen, hvor de skal jo sidde og Dirch skal synge om julesne, hvor vi jo klipper op i et overdådigt snelandskab, som jo er oppe i det nordlige Norge, hvor de simpelthen
har simpelthen taget Dirch Passer, Lille Vinnie, Carl Ottesen og et helt filmhold med derop for at optage den her sekvens, hvor Dirch Passer han sidder i den her kane, eller en sofa forklædt som kane, og synger og sanger. Sofaen er med op. Sofaen står det er jo den, de sidder i stuen, det er jo den, de har taget med op og så puttet på en kane, så de synger hen. Og det er sjovt, fordi var det fordi, der var ekstra penge i budgettet, eller siden de lige havde valgt at gøre det? Det er da meget hyggeligt, men det falder også lidt ud af filmen på en eller anden mærkelig måde. Jeg tolker det ligesom, du sagde med Lille Pers drømmesekvens, ikke? Ja. At det ikke er en drømmesekvens, men det er en fantasisekvens. Så det der med at sige, at barnet har fantasi, det kunne de voksne godt lære noget af. Kæft, jeg har den opdraget i Danmark. Men jeg synes bare, det er så smukt det der med at sige, at hvis vi sidder her hjemme i stuen og synger den her sang, så forestiller vi os, at der er et rent styr, og der er masser af sne og flotte træer og meget andet, og det er skidekoldt. Og så ser vi så, hvordan det kunne være, og så er vi tilbage igen, og så skal han lige stoppe hesten, hesten. Men det er bare så smukt og legende. Ja, jo, for det har ikke været billigt at skulle derop, og bare for lige at optage den lille sne. Og der er nogen her, der altid har været skidesur over, at Dirch Passer altid skal have de der morsomme roller. Men her er det jo fantastisk. De der hvad for noget? Morsomme. Altså, og det er jo han jo skide god til. Er du sur over det? Vidste du det? Ja, hvad? Jeg siger, du er sur, så er du sur. Hvorfor er du sur? Nej. Men nogle gange så kan det også blive lidt reptilt. Ej, jeg synes bare, det er ærgerligt. Der er jo nogle film, hvor... Og Jørgens oppasser. Ja, jamen altså, der findes jo film, hvor Dirch Passer jo er blændende langt hen ad vejen. Altså, jeg synes jo, vi har talt om det tidligere, at Don Olsen kommer til byen, hvor han jo spiller glimrende hele vejen igennem, fordi det er ikke det der råben og skrigen overgivet. Det er forholdsvis neddæmpet, hvor vi lige de sidste 5 minutter af filmen skærer fuldstændig ud, hvor han jo er kvinde og stikker helt af. Hvor det var sådan, og det bliver ja, og det hænger bare overhovedet ikke sammen med resten af filmen. Så det er sådan, hvorfor skulle vi lige have det? Jeg kan godt lide filmen, men det er bare et kæmpe minus, at de lige laver det show der til sidst. Men altså, man kan sige, at han har jo fantastisk mange gode film, men der er også de der film, hvor det stikker lidt af desværre. Men her, der er det jo simpelthen så rørende, og jeg skal ikke sige mig fri for, at jeg sidder og halvhulker over i sofaen på mine gamle dage her, når Willy kommer tilbage og bare jeg er så glad for at se ham, og det der kram, man får, jamen det er virkelig så rørende, fordi det er jo, sådan, det er jo ægte følelser, ikke? Ja. Og det der med, hvor man ser, at det passer på vækket en lyst til børn, en glæde ved børn, en kærlighed til børn. Han ikke aner, han havde gået til dyr jo, men nu kommer Willy og lærer ham, at der er altså det mellem himmel og jord. Hvad jeg ikke synes er det mest fornuftige i filmen, eller det kan også være, at jeg tolker den forkert, for det er en åben tolkning. Ja. Hvordan ender den? Altså, tænker du i forhold til Vinnie, eller hvad? Jeg tænker, hvem bliver Dirch Passer gift med? Jeg tror ikke, han bliver gift. Okay, så er jeg rigtig glad for det. Håber jeg heller ikke. Nej, altså, han får lov at beholde Vinnie. De flytter jo ind i, det sidder ham og moren jo, imens de venter på juletræet. Ja, altså, sidder de og aftaler, at de kan flytte ind i sidefløjen. Ja. Og det gør hun, jeg forestiller mig slet ikke, altså, at der er en romance. I 2 år kunne måske til, hvis der skulle komme sådan en. Men nej, jeg ser det bare sådan, han bliver den der evige ungkarl, men han har den her datter i godsøjne nu, som jo bliver hans et og alt. Ja, det er også sådan, jeg tolker det, men jeg kunne bare... der kunne... Nej, det ser jeg slet ikke. Jeg håber ikke, at nogen ser det sådan her. Jeg vil bare lige nævne, at den tolkning kunne nogen måske finde på at lave, men det håber jeg ikke, man gør, fordi der er jo ikke kærlighed mellem den smukke mor nej, det er præcis. Men det kan jo være, der kommer det, men det ser jeg ikke som det oplagt. Nej, det ser jeg ikke. Jeg ser det ikke som oplagt, at der kommer en romance der. Og så er der en person, vi lige skal nævne, vi kan gå videre, vi skal jo videre, fordi det bliver en lang podcast. Men der er jo en birolle i det her, så kommer med rødkålen, og den er snittet. Ja! Else Petersen. Ja, Else Petersen. Og det er nemlig skide sjovt, det der. Ja. Og her er rødkål, og den er snittet. Ja. Nej, det var godt, vi ikke skal stå med det lort. Altså, det er så sjovt. Det er skønt. Der var en ting, jeg vil sige, var det? Men så kan jeg lige sige noget hurtigt, fordi en ting, der altid har irriteret mig voldsomt, det er hele den sekvens, hvor Karl Stikkers datter, og altså Susanne Brun Koppel og von Rube, de stikker af. Fordi at, så er det jo, Dirch Passer, han hopper jo med på at hjælpe, sådan så Karl Stikker ikke kan nå at stoppe det. At de vælger at hoppe i en traktor, køre over en kålmark, og Karl Stikker skal absolut stå på ladet, som er kæmpestort, men lige der, hvor kålen den vælter ned i hovedet på ham, han kan ikke lige flytte sig 2 skridt til siden, så han undgår. Nej, han skal for latterens skyld stå lige der, og det irriterer mig altid voldsomt.
Og jeg synes også hele den historie bliver også rundt meget, meget nemt af, fordi så dukker de lige pludselig op igen, og så er alt godt. Ja. En ting, der har altid sådan halvirriteret mig lidt, jeg kan godt se, at det er sjovt, og det er comic relief for mig, det der, men det er hele den der sekvens med Axel Strøby's sygdom, han er bange for at blive gift, for så skal man dø jo. Det tog mig mange år at forstå det. Det gjorde det også for mig. Jeg kunne heller ikke forstå det som barn. Jeg kunne ikke forstå, hvad som voksen. De dør hver gang, haha, fordi de kysser. Spoiler. Men altså, det er jo også bare sådan lidt mærkeligt, at vi skal igennem fra stenalderen og op igennem rokoko-tiden. Og igen også helt den der sekvens, hvor vi skal igennem tiden, altså det er ikke lavet særlig elegant. Nej. Men det er utroligt skrabet for det første. Jeg kan godt se, at man havde ikke budget til at sætte et helt middelalder setup op og 20'er setup. Men er det virkelig så? Altså, det er bare, det synes jeg køber den, og jeg ser det, og alt er fint, men når man har set den mange gange, og man holder også filmen, og de der dybe sekvenser, Judy, Ove, der er så mange fine, og der er fandme mange grene af historien, så er den der bare sådan lidt, det er da meget sjov, og man kan sige, og som børn er det jo sjovt, at han dør på alle mulige måder, og jeg elsker jo, når han er rokoko-mand, og det mest feminine, hvor han sidder der, det var helt mig her, jeg skal høre det her. Altså det er jo skønt, tak Karsten, det var fantastisk. Jeg elsker, når man ser sådan en maskulin mand spille så yberfeminin, og sådan, så det er bare fuldstændig, Narcissus. Ja, fuldstændig. Sit eget spejlbillede der, ja. Nå, men Jesper, nu skal vi ikke, vi lader det ligge. Ja, så hopper vi op i 70'erne. Nede på Præstegård. 1974. Man tænkte åbenbart 40 år efter den gamle, at nu skulle man... Er du klar din dans? Ja, hvad kommer der nu? Du kommer nu, går jeg har Kirsten Olves. Nå! Altså, synes de? Jeg synes de. Så spiller han dig. Det var sgu meget dreng. Ej, det er jo virkelig jeg kan jo sagtens se, hvad der ikke fungerer i den. Det er jo ikke dumt. Men jeg er også god til at prøve ting, der fungerer, og jeg synes, at Kirsten Rolfes er fuldstændig fantastisk. Altså, det er jo det der skummer, der ikke var på bunker igen. Jeg kan gerne lade med det, og han så med sin blødvæld, så jeg går sådan, synes de? Altså, hold. Jeg danser ikke. De er det lige ude at svinge med præsten. Ja, det var også noget andet. Nå, okay. Det er så fint. Per Guldbrandsen har jo instrueret denne film. Det har han. Og der er jo nogle interessante ting ved sådan de tre unge hovedroller. Fordi det er jo Lars Høj som Nikolaj. Det er jo lidt sjovt med ham, fordi at hans filmkarriere var meget centreret omkring 1970'erne. 1974 havde jo lige samme år haft premiere på Pigen og Drømmeslottet, og havde så senere lavet Piger i trøjen 2 og Piger til Søs og nogle få andre ting, og så døde hans filmkarriere ligesom derefter. Lille rolle i Matador. En lille bitte rolle som bankassistent i den nye bank, ja, det er rigtigt. Men spiller herover for sin daværende kone, Lisbeth Dahl, som jo... kommende kone, Mariette Volstad. Lige præcis, det er det. Hvor på dette tidspunkt, 1974, var han gift med Lisbeth Dahl, som også igen havde haft premiere samme år på sin første danske film, Pigen og Drømmeslottet. De blev så senere skilt få år efter, og så giftede han sig med den anden kvinde, Mariette Volstad Lund, som du siger. Ja, det holdt dog. Ja, det har holdt lige siden. De bor oppe i Aarhus og har haft en ganske udmærket teaterkarriere på Aarhus Teater. Så ja. Så det var sådan, og så har han jo 2 brødre, som vi jo ikke kender så super godt. Altså, vi ved, hvem de er, men det er ikke nogen, der sådan har det store navne i dansk film. Nej, men... Jens Breno. Ja, som jo er søn af Hans Breno og Erika Vogt. Lige præcis. Ja, Erika Vogt tager vi den dag. Fantastisk. Ja, for det kunne vi snakke lang tid om. men der er inde på Danmarks Radio, ligger der Den lille pige med sportsstikkerne som ballet. Og der er Hans Breno, som er jo en høj, og jeg vil sige kraftigt bygget mand, som balletdanser, og det er jo ikke sådan, jeg ser en balletdanser normalt. Det er jo sådan et spirvip. Her er der bare sådan en ordentlig brød af en mand, ikke? Ja. Som så også vælger at gå skuespilvejen. Og så er der jo så den anden. Ja. Michael Lindblad, som jeg har jo arbejdet under. I min debutforestilling, Dr. Zhivago, der var han instruktøren. Ja. Men heller ikke, altså han har en lille rolle i familien Gyldenkål. Ja, de dukker sådan, begge to dukker jo sådan lidt op, sådan lidt hister her-agtigt i dansk film. Men ellers sådan, rollerne omkring den, der har vi jo virkelig hævet det hårde skyts ind, må man sige, i dansk film. Jo, men hvis vi lige skal tage birollerne her igen, så kan man sige en anden person, som I måske kender derude, som jo også er meget ung og ny her, men som jo ændrer sig med tiden.
Ulf Pilgaard. Mm-hmm. Han var jo heller ikke noget stort navn. Nej, ikke på det tidspunkt i hvert fald. Han var sådan den der var på vej, især på revyscenerne. Især, der var han jo fuldstændig i vælten. Ja. Men altså, på filmen, det tager jo fart med ham, ikke? Det gør det. Men det må sige. Karl Stikker er med. Karl Stikker er med. Ham har vi haft. Ham har vi haft. Men vi kan jo tage pastoren og hans kone. Ja, lad os tage dem. Ja, Poul Bundgaard og Birgitte Federspiel. Begge to har vi haft tidligere også i vores podcast. Altså Poul Bundgaard, som vi jo, den der kategori, vi har snakket om mange gange efterhånden, sammen med Poul Reichhardt og Hans Kurt. Altså de der blændende operettesanger, som jo var blændende karakterskuespillere. Så og vi er jo igen i en tid, 70'erne var jo også virkelig Poul Bundgaards årti inden for dansk film og tv. Men han var for slank. Han har puder på maven for at virkelig få den der tyngde. Nå. Det er fandme, der er en cadeau til ham, ikke? Så han er lidt polstret lidt for virkelig at være en her kommer jeg, pastor. Og så Birgitte Federspiel. Ja, som vi havde i Drømmen om det hvide slot. Ja, ja. Som heksen der. Ja. Men altså, her er hun jo blevet en voksen dame. Mhm. Det må man sige. Altså, ja, det er jo det der elegante, statlige præstefru med hjertet på rette sted. Opmærksom på, at det var jo ikke så længe før hun skal til at spille Ragna i Olsenbanden, hvor Benny er præst, og hendes hjerte. Og her er hun jo hun spiller jo en ældre præstekone. Hun er jo 2 døtre, der er store, men dengang var man jo meget ældre, ikke? Ja. Hun ser jo lidt gammel ud. Ja, det gør hun. Og så går der ikke ret lang tid, så skal hun til at spille den unge Ragna. Hun er hverken sød eller ung, ikke? Og gå og se med hende. Men altså, hun gør der er sådan har sådan en Ingeborg Skjern-vibe. Fordi jeg synes, præsten behandler en skide godt. Altså, han får 4 flasker portvin, hun må ikke smage den. Heller ikke sin cigar, det bliver hun heller ikke have. Men han giver jo ikke noget den her. Han er jo ikke den rareste mand, men hun elsker ham til døden. Ja. Den klogeste mand i verden. Den klogeste mand i verden, ja. Ja, han sidder jo bare den klogeste mand i verden. Ja, halløjse. Men ellers igen udenom Karl Stikker, som vi sagde om, Karen Lykkehus kommer jo ikke der som Maldrobine. Ja. Og deres datter, Judy Gringer, igen. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, det er simpelthen fantastisk spillet. Hold kæft, hvor er hun god. Vi har lige set vi har lige talt om hende i Dyrenes Verden, hvor hun er så ren og fin og ægte og nærværende og omsorgsfuld. Og her er hun bare en IQ på 0 og snottet, og jeg elsker bare sådan, så er det snart jul. Ja. Det er nok en dejlig tid. Jo! Hold kæft, det er så meget humor. Det er så fantastisk spillet, og hun er jo så snot dummer den der. Og hun skal ud og danse til hende, og det har jo været en drømmesekvens op i dag. Fordi hun taber hånden under. Og kan ikke rigtig finde ud af noget som helst. Hun kan ikke rigtig finde ud af det. Det er en svær koreografi. Ja. Lidt overspillet, men skide sjovt. Det er simpelthen. Og det er min grund til, at jeg godt kan lide det, fordi der er så meget åndssvagt sjovt i den. Altså, det er bare sjovt. Det er jo ikke en fantastisk film. Nej, og det er jo også sjovt, fordi at nu har jeg aldrig læst romanen. Men en af omdrejningspunkterne i den gamle Nødebo Præstegård fra 1934, det er jo, at Kai Holm, som er den her proprietærsøn, som jo begår krybskytteri. Og der er jo Paul Kern, der spiller den her gårdskarl, som jo bliver beskyldt for det her. Det er jo sådan en konflikt, der er i den gamle film, som der er jo intet af i det her. Det her, det er jo bare ren julehygge, mere eller mindre. Og jeg kan ikke sige, hvad for en af filmen, der mest ligner romanen. Altså hvis jeg skal til, jeg har set teaterforestillingen et par gange, og der kan vi godt sige, at det er den her fra 1974, der ligner det allermest. Ja, der var også en masse nisser med i den. Ja, og lidt trylleri, altså, jeg har også set den. Ja. Altså, men den skal jo også være for den gamle fra 1864 eller 1934, Nikolaj. Nej, det var romanen. Nå, helt det. Ja. Romanen er fra 1800. Det er 1847 faktisk. Ja. Det var jo også en roman, der skulle være rigtig mange grene, altså folk skulle ligesom underholde til her. Hvor når vi har en lystspil, som den her fra 74 er, så skal det være, lystspil det samme på teateret, at du skal jo ind og underholde sig ud igen. Du kan jo ikke plads til at have 1000 grene. Altså. Nej. Jeg så den inde på Folketeateret, og der var Lisbeth Geihed, som jeg jo virkelig også elsker. Hun spillede Moster Emma i Brødrene Mortensens Jul, og jeg har mødt Lisbeth mange gange, og jeg har sagt til hende, du var fantastisk, altså i den der kæft. Men hun spillede Madame Ovesen, som Kirsten Rolfe spiller her, og hun gjorde det også bare så skønt, altså. Ja. Men her Ovesen er jo spillet af selveste Paul Hagen. Det er han.
Og det har jeg altid synes, det var en spøjs sekvens af den her film. Det er jo fordi, at vi får ret hurtigt præsenteret, at man kan ikke finde ud af, han er degn, han er organist i kirken, men spiller åbenbart ganske forfærdeligt. Ja. Og det er sådan sjov, underlig morale, synes jeg, det der med, hvad er det, der hjælper ham? Jo, det er, at han får lidt alkohol indbord, så kan han åbenbart spille helt perfekt. Det er virkelig mærkeligt, at vi skal gøre folk til alkoholikere, for at de faktisk kan finde ud af deres erhverv. Eller bliver så skadet af at stoppe med at drikke, at man ikke kan finde ud af det. Men nu har jeg lige siddet og set Nissebanden. Den har jeg jo aldrig rigtig set. Nu har jeg altså den første? Nu har jeg kommet ud med at prøve at se den. Og sige, okay, da det var sådan, at brygge øl, og det var jo helt normalt i 84, men det var sådan, hvad er det, I viser børnene? At drikke øl. Ja, det er Ove Sprogøe som onkel Birbaum. Ja. Men det var, igen var det jo bare normalt. Det var bare en anden tid. Det var en anden tid. Fuldstændig. Men man kan sige, og det er jo helt forfærdeligt, fordi man skal ikke drikke, det er jeg meget modstander af. Men det handler jo lidt om, at han skal have fundet nogen også, ikke? Så han lige kan gå op og sætte sig op imod konen. Ikke at han skal hen og tæske hende eller noget som helst. Nej. Han skal bare lige have lidt selvtillid. Ja. Og så er det jo, at hun bliver overvundet i en sving om. Ja. Og alting løser. Så han har siddet og drukket sig fuld og har fået alt den ros, og nu dukker hun op. Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor hun dukker op sådan midt i det der julebal. Om det er, fordi hun egentlig har sagt, at vi skal slet ikke afsted. Ja. Og så er han gået afsted til julebal måske. Men der er en ting, som jeg bliver lidt... Hver gang, når hun kommer ind der og køber billet, så tager billetmanden og sætter en nål fast i hendes bryst. Og jeg tænker bare sådan... Det har jeg også tænkt over. Shit! Ja, du rører ved en kvindes bare i 1800-tallet. Det er det mest uartige, du kan gøre. Ja, er du sindssygt, mand. Sædlighedspolitiet. Ring til dem. Ja. Nå, men... Og en ting, vi jo lige kan tage med også. Tag med, Jesper. Ja, det er jo fordi, jeg har altid syntes, det var lidt sjovt, at deres togtur, når de skal afsted til Nødebo, hvor når de kører det i toget, så kører de i det mest kedelige efterårslandskab. Men når de så ankommer til Nødebo, så er der bare 2 meter sne over det hele. Jeg synes, det var lidt sjovt. Og den scene, de jo kører der i kanen, både den, men også hele scenen omkring, de er ude at løbe på skøjter, de er ude der om aftenen, og ude at lede efter Nikolaj i Snelandskab, de er optaget i Sverige. I Sverige, for de kunne ikke finde det her i Danmark. Så så der har de taget lidt udlands for at få nogle lækre snescener. Det er jo kun det der med, sådan nogle gange så hænger det ikke helt sammen, de der lidt kedelige, grå danske optagelser, og så er vi lige pludselig, hvor der bare er sne overalt. Så, men det er jo nok den, der er mest sikker på at blive genudsendt på dansk tv hver jul efterhånden. Det er jo Nødebo Præstegård 1974. Men det er jo også et stjernekast, de har fundet der. Og så har de den skønne sang, jeg sang den julekoncert her, altså børn og voksne i kærlig krans. Med Poul Bundgaard som hovedsang. Jeg er irriteret over, at både, altså på ingen på Nordisk Film, dansk film, hvad hedder det, Nordisk Film Plus, der hakker den. Ja, de når synken, der er noget galt i linjerne, altså de når synken 2 gange, eller første linje, eller sådan noget. Det er meget, jeg undrer mig også over det, fordi at den har fandtes i en almindelig, det er præcis. Nå, sidste film i rækken. Nu skal vi til Simonsens Bijouteriefabrik. Farve Google. Ja, lige præcis. Man kan også godt se noget Olsen-banden i det her, altså i stilen. I stilen, ja. Det kan man godt, ikke? Yes. 1976, julefrokosten, og som jo sidenhen er blevet genindspillet i 2009, igen i nok en af dansk film allerstørste katastrofer. Så er det sagt, så kan vi tale med den færdigslut. Men 1976, instrueret af Finn Henriksen. Ja, den kan også noget på hovedet. Instrueret af Finn Henriksen, og med, man må sige, det er blandet cast, men meget sådan primært nogle af de største navne inden for dansk revy, man har været inde i her. Mm-hmm. Og Nikolaj, det tog mig mange år at finde ud af, hvad bijouteri faktisk var for noget. Kan du sige mig, hvad det er? Også jeg. Fordi jeg har fundet ud af det nemlig. Men det er jo smykker. Det er jo billige smykker, kan man sige på den måde. Det er fordi, det er smykker, som er lavet, eller som netop ikke er lavet af hverken ædelstene eller guld eller sølv. Altså det er billige smykker af stål, metal, sådan noget der, som ikke har sådan den der. Men det er også det, for vi skal jo ned i arbejderklassen. Altså vi skal ned i snaps og hår. Snaps og hår og fagforening. Tariffer. Ja, tariffer og det hele.
Og det er jo en lang perlerække af danske skuespillere. Vi kan jo lige tage, som vi allerede har talt om et par gange, kære Judy Gringer. Det er nok hende sådan, den mest dominerende, kan man sige, i den her, som Burgunde. Ja, netop. Altså, og vi har jo lige set, at det altså... hun har paryk på inde på præstegård, ikke? Men det er jo altså i 68 yndig, voksen, klog kone, eller dame her, ikke? I 74 frygtelig datter her, altså fuldstændig tabt bag en vogn. Og så her er hun sådan lidt afdanket. Ja. Det er sådan, ja, altså det får de, synes jeg også, de får beskrevet fint, fordi der er jo på et tidspunkt, at hun kommer op og slås og bliver sendt hjem, ja. Og hvor du lige er hjemme og vinde hos det der arbejdsløse mand, der sidder der, tykker på bajer og 4 børn og det der. Så det er jo tydeligt, det er underklassen. Altså de får understreget, det er underklassen, vi møder her. Men hun står også først på plakaten her, men hun er altså kæmpe stjerne og vanvittigt sjovt. Burgunde, alene navnet. Burgunde. Men så et andet makkerpar, ikke så meget i dansk film, men på revyscenerne, Jørgen Ryg og Preben Kaas. Det gik jo galt for dem. Det gjorde det. Men her er de så igen inde, altså, og Jørgen Ryg, han har jo det der skæve, skønne, sære væsen. Man kan jo vælge andet og holde af ham, må jeg ønske dem, en fortryllende hjerternes fest. Altså, what's not to like? Ja, det er præcis. Det kan du ikke gøre noget ved. Nej, det kan du ikke gøre noget mod. Men så er, og det sjove er også lidt, at Lisbeth Dahl har lige spillet sammen med sin mand i 74, som hedder Lars Høj, og nu spiller hun så sammen med sin kommende mand. Ja, sandsynligvis kæreste måske. Ja, det tænker jeg også. Jeg kan også sige, at måske har de mødt hinanden der. Ja, Preben Kaas. Ja. Som jo, altså, er været respekt. Men han er jo ikke, det er jo Bilgaard sagt, ikke? Han ser jo voldsomt gammel ud i forhold til, at han kun er i midten af 40'erne. Ja, han ser lidt slidt ud, må man sige. Det gør han altså desværre, men var skøn, og han kunne også det der med underklassen. Dynamit high, altså det er jo samme tid. Men han har det der lavklasse. Ja, jo, det har han. Og en anden en, Torben Jensen, som vi jo næsten kun kan huske som bad guy. Jeg tror, har han nogensinde... der er nogle få steder, hvor han ikke er så bad guy, men der er ikke ret mange af dem. Altså... Nej, altså han er lidt kikset i Piger til Søs, hvor han bare gerne vil spille kort, og som Panama. Men ellers så er det jo, for at tage noget, der er lidt nyere, altså Guldregn, hvor alle jo har været bange for ham. Taxa som skurken Hermann på det andet taxaselskab. Og ellers meget, meget pudsigt castet som hippie, betjent i fængslede feriedage. Ja. Men ja. Men en mand, der kommer fra et ikke så god barndom, og som bare fik arbejdet sig opad. Kæmpe respekt. Så har vi Jesper Langberg. Som jeg har mødt. Ja. Og meget pudsigt at lige tage ham ind i hele den rulle der af skuespillere. Der stikker han jo lidt af, kan man sige, typemæssigt, men ikke fordi han passer fint ind i det, det er slet ikke det. Men han kom jo fra Det Kongelige Teater og ud af en skuespillerfamilie meget, og var jo lidt efter det ikke passer. Hvorfor gider jeg lave det der folkekomedier? Det var jo fint dengang. Men han fattede så, at det var nok meget godt at gøre dem. Og på den måde passer han fint, fordi han skal jo spille klassen over underklassen. Han er jo chefen. Ja, han er værkføreren. Carlsen. Så der var sådan lidt mere stil over ham, og han har jo selv udtalt det med. Og så stod Lisbeth og jeg bollet i garderobeskab, ikke? Og det var sådan, nej, det må du ikke sige, altså, fine mennesker. Ja. Men som han også selv i nyere tid har jo fortalt om, at de var jo, altså da de optog den her film, de var jo ikke fulde på noget tidspunkt, ikke bevidst i hvert fald fulde. Fordi som man siger, det kræver en enorm disciplin at lave optage film, så derfor så har de ikke drukket på noget tidspunkt. Ikke, altså, det er det, som jeg siger, bevidst. Altså, der er nogen af dem, man måske godt kunne mistænke for at komme en lille skid på. Men som udgangspunkt, det var ikke meningen, de skulle være fulde, da de lavede den her film. Et stinkende fun fact. Middagsbordet der med al maden, den stod der hver dag i lang tid, for det må ikke røres jo. Så det er den samme der står der hver dag, og i varmt studie med 1000 lamper, det har jo været frygteligt at sidde det der start, ikke? Altså, det var ikke gået i dag. Nej, det var ikke gået i dag. Men så har vi jo vores ingeniør. Altså, og lad mig sige det sådan, hun er meget berømt for sine smukke bryster. Ja. Og hun har aldrig været nær med dem. Nej, og det var jo faktisk lidt hendes voksne debut, kan man sige, fordi at Kirsten Nordholt, filmen før hun var, det var så dyreplægens plejebarn, der var hun kun 15 år i en statistrolle, men her der får hun jo en rigtig rolle.
Og netop som du siger, altså der er jo på et tidspunkt, hvor hun jo, altså, hvad de siger, så er noget skumgummi. Jeg har set skumgummi, hvor der bare er bare patter for, altså der bliver ikke skjult noget som helst der. Og hvad der er en fandens masse patter, du har, hva'? Ja, præcis. Det var åbenbart hendes ting. Men det var også tiden dengang, altså det har jeg også hørt fra andre, at dengang var man jo mærkeligt, hvis ikke man skulle tøjet af. Fordi det var bare den tid, man var i. Det var i hvert fald ikke sådan skamfuldt på samme måde, som det måske. Men så er der jo en skuespiller, som jo kommer ind også, og det er jo interessant, at vedkommende vælger at gå med i filmen, efter at have spillet sammen med Liva Weel, Ib Schønberg, Helge Kapo Schmidt, Hans Christensen, Malene Svart, alle de der kæmpe stjerner, og spillede heks, og spillede grevinde, og alt, hvad han spillede, Birgitte Federspil, vil de have talt om, ikke? Ja. Kommer ind her som den her knastørre bogholder, Asmussen. Ja. Altså, og hun gør det jo fantastisk. Det er virkelig skønt, en skøn rolle, og hun er jo vanvittigt sjov. Men det er igen ting, hun har sagt ja til det. Men parentes, ting at Clara Pontoppidan og Dirch Passer og Poul Bundgaard også er ja til at være med i sådan en uartig film, altså Tak til Tone i Himmelsengen. Clara Pontoppidan, men hun gjorde det. Hun gjorde det. Og har jo de der sådan små uartige replikker jo. Ja. Så de gik med på den. Det var også, man gjorde. Ja. Men altså, jeg synes, hun er en skøn. Der skal altid være en modgift. Det kan ikke bare være fulde mennesker. Det skal være den der modgift. Og der kommer Birgitte så. Ja. Og det, jeg tror, jeg har også talt om det før. Det fantastiske er jo, at hun spiller sammen med Julie Gringer i Drømmen det Hvide Slot, hvor de spiller mor og datter. Og nu spiller de så hund og kat her, og har det her slagsmål, ikke? Gimperøv. Din møjso. Det kød jeg jo ikke. Knakkeldyr. Har en kælker her. Sådan der. Og så får vi jo lige en lille forsmag på en rolle i En Stor Familie, kan man jo sige. Direktøren, Bjørn Puggaard Møller. Ja. Som åbenbart ikke er med fra start af, åbenbart i festen. De starter med det kolde bord, og så kommer han først bagefter. Det er lidt sjovt egentlig. Ja, det er, men det kan godt være, at det er sådan, nu skal personalet lige have lov at hygge sig selv, inden at ledelsen så dukker op. Og det er jo sjovt den måde, de jo er så formelle over for direktøren. Direktør. Ja. Der er ikke, der er stilordning der. Og det sjove er jo så også, at det er jo arbejderne, der har julefrokost, fordi at kontorpersonalet. Ja, de går og julehygger ind på direktørens kontor. For der er også en der Fiseletten. Hun hedder ikke Lette, hun hedder Jette. Ja, Masha Dessau. Ja. Også et lille, næsten ubeskrevet blad i dansk film. Det er ikke meget, vi har set hende. Nej. Jeg kan lige huske hende i Slægten, det kommer så 2 år senere, eller 1 eller 2 år senere. Sådan en rigtig herregårdsfilm, hvor hun er med der som præstedatter. Og hun har jo også en lille rolle i Matador. Ja. Som en af Varnes utallige stupier. Ja, der er snottet, eller ja. Det værste i hele verden. Altså. Ja. Og så, som jo løber med den unge mand i filmen her, Dick Kejslø, som jo også var på vej. Ja, lige præcis, han var på vej. Altså, vi kender ham jo klart bedst for de ting, han laver senere. Han kom jo rigtig meget ind under Reiner Grasten. Forstå det, hvem der kan. Men som, du ved, Krummefar, for eksempel. Altså, sådan en af de roller. Jo, men han er jo både med i Olsenbanden i 2 gange, altså både som erstatning for Holden, kommer ind i en film der, og så er han den her stammende kommunalarbejder med lyset deroppe. Ja, det skulle de have. Ja, præcis. Fra lysselskabet. Og i Hus på Christianshavn, der er han med i den sidste episode. Så det er en ny hus, så det har han også gjort det meget godt. Så har han jo også med i den film Affæren i Mølleby, i den mandlige unge hovedrolle. Ja. Spændende valg. Ja, det kan man sige. I det hele taget, den film, der den er bare spændende. Ja, den er sådan, den er også det. den er der. Men det, som også er skønt i julefrokosten, er, vi har nogle gæsteoptrædener, som er ret markante. Altså, Miskov Markvart er jo nattevagten her. Lille rolle, men han er jo bare skøn. Jeg kommer tilbage til den største. Tommy Kenter flyver også ind på creditlisten her. Så den her meget berusede kok, så man gør virkelig eller så bliver beruset. Ja, bliver meget beruset, ja.
Der ligger nede i Nordholms barn der. Og Kassipatissvin. skal hende den nye kælling, ikke? Skal det mere sup? Ja, skruet over. Det er rigtig godt. Men så er det også bare en vidunderlig dame, Jessie Ringdom, optræder som den her dame på gaden, der er med hunden. Ja, lille mus. Kom hen, lille køler. Som, der bare... Jeg ser vide dem mod sine hænder. Mordersker! Ej, det er jo skønt af de der små, der kommer ind, ikke? Ja, det er skide godt. Så men så der var far, der var væltet, og den fødte jo en 2 år efter i firmaskovturen. Der flyttede vi bare lige ud til bakken om sommeren i stedet for. Men det, som jo er voldsomt her, så synes jeg stadigvæk, at jeg synes, det er voldsomt at se, at Julie Gringer har sex med Bjørn Puggaard Müller. Det er voldsomt. Jeg synes, det er voldsomt. Jeg synes, altså, man kan sige, at hun sidder der, og jeg kan ikke tale om det, men altså, Jesper Langberg og Lisbeth Dahl har sex i et skab, hvor man bare ser, skabet bevæger sig, ikke? Og dampen af røgen så ud, ikke? Sådan, har man ikke røs? Altså, det synes jeg er bedre at pakke ind, hvor man ser lidt for meget, synes jeg, der. Men nu er du sart. Ja, meget sart. Men der er også en anden, der gør sit indtog her i filmen. Det er en meget ung Torben Seller, der også spiller en af politibetjentene. Lige præcis. Altså, han vil, ligesom at vi taler om Lars Høj, der havde 70'erne som sit årti, så kommer Torben jo ind i 90'erne. Ja. Synes jeg. Juleklænder og Vildbærsen er meget nede der, ikke? Ja. Men der er det sjovt også, fordi jeg tror ikke, der er ret mange, der sådan kender ham fra hans film. Det er jo... Jeg ser ham mest kendt fra alle de her tv-programmer med Så hatten passer. Altså de her, de satire, improvisationsshow og det der. Det er jo sådan, det er han mest... Jeg synes i hvert fald mest, han har markeret sig. Han har ikke haft nogen sådan store roller på dansk film. Nej, ikke på filmen, men altså Åse Andersen. Fantastisk. Ja. Jeg elsker Andersens julehemmelighed. Ja, og julemanden i Brødrene Mortensens jul. Og, det synes jeg altså gengæld er meget mærkeligt castet. Det der lille kleine menneske, som popper op rundt omkring i julekalenderen, så det viser sig at være julemanden. Ja, det er lidt spøjslavet, kan man sige. Nå, men det er det. Men altså, det er jo en fuldstændig forfærdelig film, moralsk, fordi den jo fortæller om, hvad der sker, når danskerne går til julefrokost, og det sker sikkert den dag i dag, med at der kommer for meget snaps indenbords, der kommer for meget ud nedenbords. Altså, det viser jo sådan... Men det er jo også det handler om, tydeligvis. Det handler jo kun om, at vi skal bare drikke os fulde. Ja. Altså, det er jo tydeligt, det er jo fra start af. Ja. Og Kirsten Nordholm, der lige vender sit glas om, nej, jeg bliver så fjollet af snaps. Ja. Gør vi forhåbentlig alle sammen. Så det handler jo kun om, at de bare skal drikke sig skide fulde og have en fest. Ja, og det er jo igen modstander. Hvorfor skal man være så skide fuld, du ikke kan huske noget? Og så kommer den rigtig gode moral der, når vi så kommer tilbage efter jul, så er Carlsen blevet ædru, og så kan han jo ikke kendes ved hende næste år duske et skab. Og det der med, at man var blevet lidt mere familiær, det er vi tilbage igen. Ja. Og der er afstand, og der er klasseforskel. Der er sådan lidt bræt ting. Ja. Men, og der er også den fine morale i, at ridefoden, piskesvingeren der, jo bliver kudet af konen derhjemme. Ja. Jesper, vi er kommet til den store finale. Ja, det er vi. Nu skal vi have det hele på bordet igen. Skal vi starte med bunden? Skal vi gøre det? Ja, det skal vi. Starte med bunden, ikke? Vi smider Skovridergården over i den lave ende. Det herovre. Gør vi, ja. Og skal vi også skynde os at tage den gamle nødbropræst? I forhold til, hvad der ellers ligger. Jeg synes. Ja, i forhold til, hvad der ellers ligger her. Så tror jeg gerne, jeg vil smide landsbylægen med ned her i cirka det omkring. Jeg er desværre enig med dig. Ja, det er ikke desværre, det er okay. Nej, fordi den burde være en rigtig god film med den der portefølje, den havde, men jeg ser den heller ikke. Det er ikke en, jeg er sådan, nej, den vil jeg bare gerne se igen. Jeg ser den sådan for at se den. Nej, det ikke? Ja. Så vil jeg gerne komme julefrokosten. Ja, den er jeg med. Ja, den er jeg faktisk med på. Ja. Tror jeg faktisk også, at vi gerne vil sætte... Nu sætter vi... nu skal vi lige have folk til at følge med også jo. Vi har... det vil sige, på en 4. plads lige pt, så har vi smidt den nye Nødebo Præstegård ind. Så det vil sige, nu har vi Far til 4 byen fra den gamle købmandsgård og Dyrlægens plejebørn tilbage. Og nu... Og den er svær. Ja. Nu vil jeg jo lige komme ind på noget, fordi jeg har jo i en tidligere podcast udtalt mig om, for mig er der noget i forhold til, om dansk film har kvalitet,
eller om det har underholdningsværdi. Og det er der faktisk flere af jer, der har skrevet til mig om og spurgt, om jeg ikke ville prøve at uddybe det. Og det lover jeg, det skal jeg nok gøre på et tidspunkt. Men jeg synes faktisk lidt, vi er inde på noget af det samme lige her, fordi at hvis jeg skulle tage den, jeg synes var den bedste kvalitet, så ville jeg tage en film. Ja. Hvis jeg skulle snakke underholdningsværdi, så ville jeg tage en anden film. Enig. Men jeg vil gerne snakke lidt kvalitet nu. Det håber jeg, du er okay med. Men nu kan jeg vælge, nu kan jeg sige ja. Men nu kan jeg sige, nu vil jeg vælge det, jeg vil, og så kan du jo... Ja, så skal jeg vil smide på en tredjeplads Dyrlægens plejebørn. Er du med på den, Nikolaj? Ja, gå videre. Ja. Så vil jeg tage som nummer 2 Far til 4 i byen. Og det vil sige, på min første plads, jeg kan fornemme, det kunne også godt være din første plads. Jeg er tav som en åben bog. Fra den gamle købmandsgård vil jeg tage. Er du enig? Jeg er faktisk enig. Ja. Fordi når vi taler kvalitet. Ja. Fordi det her er en spille, det der alt sammen. Altså, jo, men den er jo ikke underholdende på samme måde, den der, som meget af det andet jo er. Nej, men her er der sådan en, men den er bare bedre skruet sammen. Ja, meget bedre. Altså, den er velspillet, det er en god historie, der er godt fortalt. Ja. De spiller godt, ja. Her er der 4.000 bihistorier. Ja. Med Miska og Magvart og Lise og som ikke gør noget for hovedhandlingen. Nej, det giver det mærkeligt. Og vi er også over i, og Carl Ottesen havde det der, han lavede Pigen fra Egeborg, han lavede Lyhåndsgade Gutter, og det var meget Dirch Passer, der skulle have sit moment. Og det er desværre det, der trækker lidt ned. Jeg er faktisk Her har vi også en gennemført god film. Der er dramatik, der er handling, der er glade, der er en uhyggelig nisse, meget andet. Men jeg havde ikke regnet med, at vi skulle være så enige. Nej, det er også helt overrasket med det. Så det vil sige, hvis vi bagfra tager vi den værste Skovridergården. Ja. Og det, jeg vil sige, i særklasse værste. Ja. Altså, den stikker helt af i forhold til det film, vi har her. Den gamle Nydborg Præstegård var sikkert skide god i 34. Ja, den er bare blevet, den er ikke ældes med ynde, den er støvet, den er tung. Ja. Landsbylægen. Ja. Der er også mange historier. Ja. Og det er lidt sjovt. Ja, og man kan sige, den går inden for den kategori, vi sagde med, at det er en julefilm i den her scene, fordi den slutter med jul, men det er jo bare slet ikke det. Så jeg synes, den passer godt der. Julefrokosten, underholdende, men igen fjollet, lidt overskruet, lidt skabet, men hyggelig. Vi griner stadigvæk. Vi har det sjovt. Jeg har set den for de der sjove replikker, der dukker op hist og pist. Ja. Set den for det. Ja. Nydborg Præstegård, 1984. Jeg elsker det. Ja, altså igen, det er jo julehygge, men og det er folkekomedie. Ja, det er folkekomedie. Ja, lige præcis. Men, og en ting også, jeg synes også, den skriger, altså selvom det er en historie, der foregår i 1800-tallet, så skriger den af 70'erne, især på grund af deres hår. Ja. Det er så meget 70'er hår, de har på, altså, Så den er sådan, der er nogle af de trælse ting, der trækker ned. Dyrlægens plejebørn, god underholdning, men igen også en film, der stikker i alle mulige retninger handlingsmæssigt. Den vil lidt for mange ting. Fra stenalder til ja, lige præcis. Så, Far til 4 byen, jamen det er jo glansbilleder, det er hygge, det er sjov, det er varme, det er Far til 4, når vi elsker det bedst. Jo, men der er også lige en lille Per bliver kidnappet, og han køber en hund, og... Ja, han køber en hund. Der er mange ting der. Ja. 100 kroner for en hund. Nej, du skal have en lille, nu du siger 100 kroner, en lille sjov historie. Du købte en hund? Nej, men jeg købte den første VHS-bånd, jeg købte som barn. Jeg havde fået 100 kroner. Jeg kan ikke huske, hvem familie et eller andet. Og det første, jeg gjorde, det var at køre i Rosengårdscenteret, som jo er det store indkøbscenter i Odense, og købte Far til 4 byen. Så det var den første film, jeg købte for egne penge på VHS som barn. He is so gay. Ej, det var da værd, hvis jeg købte så meget andet, vil jeg godt sige. Nej, jeg var også 6 år eller sådan noget. Men vores vinder fra den gamle købmandsgård, det er bare god kvalitetshygge. Det er sådan en eller anden form for Morten Korch, der møder jul, der møder noget dramatik. Ja, jeg møder lidt noget romanblads. Altså, der er det der Cavling romanblads konflikt i det. Det smager lidt af det, men ja, det smager også lidt af Morten Korch. Det er provinshygge. Ja. Det er bare
dejligt. Det er god kvalitet. Og jeg må indrømme, når det slutter, jeg får også altid goosebumps på armene. Fordi de sidder jo i kirken der, synger Julen har bragt sine bud. Vi kører ned ad kirkegangen og når lige at se alle, der er kommet hjem til jul. De sidder der, vi kommer op forbi Johannes Wahl, og vi slutter, at selve sangen fader ud, men musikken kører bare. Vi får bare det der store, lækre orkestrering til sidst, hvor vi ser julehimlen med stjerner. Det hele, jeg elsker det. Bare nu sidder jeg bare og får. Ja. Så det var vores lille julespecial, Nikolaj. Det var da sjovt at gøre det. Glædelig jul, ja, det var rigtig sjovt. Det var sjovt at gøre det på den her måde. Og tak fordi du har lavet en lille dekoration. Ikke til anledning, men den står her. Den er fin, den er yndig. Jo, den er så yndig. Jeg har selv lavet den. Ja, det er så dejligt. Ja. Altså, nu kan du så se resten med os selv at lave. Jeg skorter ikke på julen. Nej, det må man sige. Kan man sige. Men, nej, det er yndigt. Ja. Så. Men for kun 299 kroner per person kan man komme ind og få en jul. Nej. Og en dans som juletræ. Og dans som juletræ. Jeg har afsløret, jeg har juletræ. Ja, du har et juletræ. Ej, meget fedt. Ja. Kære alle sammen, tusind tak, fordi I fulgte med her. Vi vil sige rigtig, rigtig glædelig jul til jer, og godt nytår. Og det er bare ikke så længe, så skal vi nok komme med lidt mere podcast. Vi har haft lidt travlt, desværre. Vi beklager. Men der er jo andre ting, der skal passes også, så har I lyst til at støtte os, så kan I jo følge med på vores Facebook-side, hvor I jo kan se et nummer, I kan indbetale lidt til, hvis I har lyst til at støtte vores arbejde med vores podcast. Tak for ugen, Nikolaj. Jamen altså, ja, det var så yndigt. Jeg vil bare ønske jer alle sammen en fortryllende hjertelis. Ja.